du se den her? Det er den, der vi får hentet til det bestyrelsesmøde. Nå. Ja. Det var den, du hentede til. Ja, lige ja. Kan du se den der? Nej. Velkommen til regionsrådsmødet. Der er ingen afbud modtaget i dag. Det var det jo heller ikke sidste gang, så det er jo ikke noget særligt ved. Det er dog det særlige denne gang, at da det ikke er mandag, som vi plejer, men tirsdag kvad pinsen, så er der en hel del, der har udvist fleksibilitet til at kunne komme i dag, men også klart signaleret, at de bliver nødt til af forskellige årsager at gå. Og det vil sige, at jeg har ikke lovet nogen noget, men jeg har lovet at tilstræbe at gå efter 17.00. Der er der en hel del af jer, der skal gå, og der er allerede nogen, der skal gå allerede lidt over 16. Sådan er det bare. Nu ved I det. Godt. Punkt 1 på dagsordenen er en temadrøftelse om det regionale socialområde. Jeg foreslår, at vi også i dag, ligesom på andre temadrøftelser, suspenderer mødet og lade en fra administrationen om at få ordet. I dag er det socialområdet, og derfor er det psykiatri- og socialdirektør Jakob, der gør det. Okay? Er der nogen indvendinger mod dagsordenen? Ja, Bente Geertz. Vi har et punkt 18, der hedder udvidelse af autismecenter Holmenhøj. Men da vi ikke rigtig ved, om det bliver en kommunal institution på nuværende tidspunkt, så foreslår jeg, at vi udskyder punktet i 3 måneder, så vi ved, om den stadigvæk ligger i regionen, eller det er en kommunal institution. Det er lige så meget for, at der er ingen grund til at stå og behandle den i dag. Jeg er selvfølgelig ked af det på beboernes vegne, at vi ikke gør det, men jeg synes, det er lidt spild af vores tid at behandle den, hvis det bliver kommunal. Men selvom den bliver kommunal, kan man vel godt? Ja, men jeg synes, vi skal vente 3 måneder og se, hvor det bliver hen, fordi vi har bedt om at komme i dialog med Socialudvalget i Faaborg Midtfyn Kommune, og efter vi har haft den dialog, der kan vi så behandle det. Er det i orden, vi udsætter den? Det er det, vi gør så. Andet? Så har vi en dagsorden til mødet i dag. Det har vi. Lige inden vi går i gang, nogle meddelelser. Hvem sagde noget? Ikke nogen noget. Vedrørende meddelelser. Talentsatsning. På sidste regionsrådsmøde havde vi en temadrøftelse om talent. Konklusionen for drøftelsen var et ønske om at undersøge mulighederne for at danne en paraplyorganisation, der kan samle alle de mange aktører på området, om at skabe de optimale rammer for tiltrækning og fastholdelse af højt uddannet arbejdskraft for syddanske virksomheder. Men en række virksomheder og kommuner peger på, at der er brug for et regionalt initiativ med henblik på at få samlet og koordineret indsatserne. Og derfor foreslår administrationen, at der dannes en forening, der kan samle alle de centrale aktører på området om en fælles koordineret indsats. Hvis så frem, så skal Vækstforum den 19. juni blive hørt, om de kan bakke op om en forening, og på regionsrådsmødet i juni vil der være en yderligere beskrivelse af foreningen, således til orientering. Så har jeg lavet nogle formandsbeslutninger. Først drejer sig om svangeromsorg. Det er Sundhedsstyrelsen, der har revideret anbefalingerne vedrørende barselsperioden. Begrundet i endnu en gang kort høringsfrist, har jeg på vegne af Regionsrådet sendt høringssvar fra Region Syddanmark til Danske Regioner. Jeg har selvfølgelig udtalt mig inden for rammerne af vores regionsråds beslutning. Derudover har jeg været involveret i 2 høringssvar til Naturstyrelsen vedrørende landsplanredegørelsen. Det ene fra Region Syddanmark, og det andet i regi af Fyns-projektet, som er samarbejde mellem 9 fynske kommuner, regionen og Miljøministeriet, og som indgår i regional udviklingsplan. Og så vil jeg derudover lige gøre jer opmærksom på, eller minde jer om, at vi har aftalt et døgnseminar, et halvdøgnseminar, tror jeg. Nærmest bare en halv dag. Ja. Noter den 19. juni.
om formiddagen, budgetseminar. Vi starter om morgenen. I får nærmere besked om inden længe, hvor det bliver henne, men jeg hørte godt folkekravet om, det skulle være Rødding. Der står nu, at det er Vingsted selv. Er det Vingsted? Det kan være, det er Rødding. Vingsted er også et godt bud. Ja, det er du da ret i, Ida. Fred være med det. 19. juni, budgetseminar. Juni. Ikke juli, nej. Godt. Der er ikke på forhånd indkommet spørgsmål til spørgetiden i dag, men jeg skal for god ordens skyld spørge, om der er nogen, der ønsker at stille spørgsmål. Det er der ikke. Så kan vi gå i gang med dagsordenen, og inden vi gør det, så foreslår jeg, at vi synger nummer 361. Jeg ved, hvor der findes en have så skøn. Godt. Dagsorden. Dagsordens punkt 1. Temadrøftelse om det regionale socialområde. Jeg suspenderer nu mødet, så giver jeg ord til Jakob Stengård Madsen, som vil stå her eller der, ja? Du står her. Det er da et bud i hvert fald. Ja, tak for det. Ja, der skulle gerne komme en... Ja, den er klar, præsentationen der. Vi skal snakke om det regionale socialområde. Det er jo noget af det, jeg har fået den glæde at få ansvaret for, efter jeg er kommet til Region Syddanmark. Det er et vigtigt område, og det er også et område, som i den grad har brug for opmærksomhed fra jer her i Regionsrådet. Vi hopper til det. Lidt fakta først. Hvis nogen af jer skulle have glemt det, så driver vi 27 højt specialiserede tilbud inden for socialområdet samt specialundervisning. Og det har så et omfang budgetmæssigt på cirka knap 900 millioner. Vores mission, den har I sådan set også vedtaget, og den går ud på at drive og udvikle specialiserede tilbud til mennesker med særlige behov. Det fremgår af den strategi for socialområdet, der er vedtaget. Udfordringer, de er mange og store. Vi har en kæmpe udfordring i forhold til et pres for effektivisering af det her område og et fokus på omkostninger. Det kan man sige, det er jo et pres og et fokus, som gælder hele den offentlige sektor. Men på socialområdet tror jeg, man i de her år oplever det som et ekstra stærkt pres. Måske fordi man ikke har været så vant til at tænke på den måde. Så oplever vi også et meget stort øget fokus på dokumentation af effekter og indsatsen. Det er også noget, som socialministeren og Folketinget er utrolig meget optaget af. Altså, hvad får vi overhovedet for de penge, som vi bruger på socialområdet? Så er der en meget nærværende udfordring, nemlig at kommunerne, og det gælder ikke kun i Region Syddanmark, det gælder også andre steder, men det gælder måske i særdeleshed også i Region Syddanmark, at kommunerne er blevet mere kritiske forbrugere. Lovgivningen på det her område, den er faktisk ret krystalklar efter 1. januar 2007, sådan at det er kommunerne, der har overtaget det fulde myndigheds- og finansieringsansvar på det her område. Og det kan man sige, det forsøger kommunerne også så at forvalte på den måde. Ja. Konklusionen på det her, det er sådan set, at det højt specialiserede socialområde, det er under pres på landsplan. Dem, der er imod udviklingen, de taler om afspecialisering. Dem, der er for udviklingen, det er fortrinsvis kommunerne, de taler om nyspecialisering. Det er jo sådan set, kan godt blive en strid om ord, men det er i hvert fald helt sikkert, at der er en udfordring på de sociale områder, som vi også her i Regionsrådet og i Region Syddanmark bliver nødt til at forholde os til. En afledt udfordring af den her afspecialisering, nyspecialisering, det er også, at vi ser også en manglende udvikling af tilbud. Altså det er svært for nye målgrupper, nye handicap at blive opfanget, fordi det er sådan set slet ikke det, der er formålet med de kommunale øvelser i øjeblikket. Formålet er snarere at få pengene til at passe og få, kan man sige, tilbudene gearet i den enkelte kommune og de regionale tilbud, man bruger.
Hvad gør vi så ved det? Er der sikkert en eller to af jer, der vil spørge mig om. Og det vi gør, det er sådan set en række ting. Vi har lavet et fælles initiativ. Kommunaldirektør, regionsdirektør Mikkel Hemmingsen har i gang sat et fælles initiativ med kommunerne, som vi kalder Fælles Fokus i Syddanmark. Og det er startet lige før jeg fik mit job her, og det har vi arbejdet rigtig hårdt med, og det gør vi fortsat. Det går sådan set ud på at intensivere samarbejdet omkring det sociale område på 4 fronter. Vi vil sikre, at der er effektiv økonomistyring. Vi vil skabe større synergi, psykiatri og sundhed. Vi vil kigge på effekter af indsatsen, og vi vil også arbejde med kundebestyrelser. Og kundebestyrelser, det er altså kommunerne, der skal ind og være en del af bestyrelsen for de her sociale tilbud. Og der i gang sætter vi i enighed med kommunerne pilotprojekter på de her områder. Det andet vi gør, det er, at vi foreslår, at vi laver om på den måde, vi håndterer og organiserer vores sociale område. Og vi har kaldt det paraplytilbud. Man kunne også have kaldt det andre ting, men vi synes, paraplytilbud, det rammer meget godt, hvad det går ud på. Det går sådan set ud på, at de 27 forstandere, der er i dag, de skal blive til nogle færre, fordi vi har brug for nogle færre ledere, der tænker mere på tværs, og som har et højere fokus på udvikling af området, og den strategiske tilgang til, hvad er det for nogle tilbud, der er brug for. Og der kommer et forslag, som I får se her i Regionsrådet i juni måned, 25. juni. Og formålet er simpelthen at styrke synergien, og også sikre en større bæredygtighed økonomisk set. Det er sådan, hvis man har et lille tilbud, og der bliver en vigende efterspørgsel efter nogle pladser, så er det ret svært at få det til at hænge sammen. Og ved at have en større kapacitet, en større volumen, så er man også så er man bedre stillet i opgangstider og nedgangstider. Yes. En tredje ting, som vi gør, og som vi har gjort i fællesskab med de andre regioner, det er Danske Regioners udspil på socialområdet. Klart ansvar for de svageste. Og her peger Danske Regioner sådan set på, at regionerne bør have ansvaret for det højt specialiserede social- og specialundervisningsområde, og det drejer sig om de mest udsatte, sårbare målgrupper, som vi i regionerne i det her oplæg argumenterer for, at det skal ligge i regionalt regi. Der er også et indspil omkring en ny finansieringsmodel. Så kommer vi til det gode spørgsmål til jer. Hvordan kan I påvirke udviklingen? Ja, det skal I jo som selvstændige politikere sådan set selv finde ud af, men jeg kan godt prøve at give jer et par bud på, hvordan det kunne være. Vi har nyformuleret, kan man sige, vores tilgang på socialområdet, og det jeg prøver at lære mine folk, og de skal også lære mig det, tror jeg, det er at sige, at vi er leverandører med holdninger. Lovgivningen på det her område er fuldstændig klar. Det er kommunerne, der har myndigheds- og finansieringsansvaret. Hvis vi vil spille en rolle til gavn for de borgere, som bor på vores tilbud, så bliver vi nødt til helt klart at melde ind, at vi er leverandører, men vi har nogle faglige holdninger til, hvordan de her tilbud skal drives. Et godt spørgsmål i den sammenhæng er, det er så, hvordan kan regionen blive en mere synlig og anerkendt aktør hos de vigtigste samarbejdspartnere på socialområdet? Et andet spørgsmål, det er, har vi en smertegrænse i forhold til kvalitet og serviceniveau i de regionale tilbud? Altså er der noget, I ikke vil lægge navn til? 3. Hvordan varetages den syddanske og den landsdækkende dagsorden bedst muligt? Som I nok kunne se, så er de hænger meget godt sammen, de her forskellige dagsordener, men de har også lidt forskellig fokus. Og hvordan får vi det til at hænge sammen, så det giver mening alt sammen? Ja, det er jo sådan set det, jeg har tænkt mig at sige om det. Men det er en spændende udfordring, og jeg vil også sige, at det er på høje tid, vi griber den, så vi har rigtig travlt i socialområdet. Og der er et rigtig positivt samarbejde om det, og det er også min oplevelse, at kommunerne faktisk byder sig rigtig godt til på det her område, og vi har en positiv dialog med kommunerne om den her vigtige udvikling af socialområdet. Yes. Hvad gør jeg med den her? Super. Tak til jer.
give ord til udvalgsformand. Værsgo, Benny Geertsen. Tak for det. Altså, der er jo ingen tvivl om, at vi står over for en hel masse store udfordringer, som vi netop har fået beskrevet. Og derfor er det en vigtig temadrøftelse, vi har i dag. Og det er helt nødvendigt, at vi finder nogle løsninger på de udfordringer. For ellers så har vi ikke på et tidspunkt, så har vi ikke flere højt specialiserede sociale tilbud til de borgere, der har allermest brug for det. Der er ingen tvivl om, hvem der har lov til at tage institutioner hjem. Det har kommunerne. Og det har vist sig, at de ønsker at drive de flest mulige sociale tilbud til deres egne borgere. Nærhedsprincippet, det er godt for nogle borgere, og der er ingen tvivl om, at for dem, der gør kommunerne en rigtig god og kvalificeret indsats. Men der findes nogle borgere, som har så komplekse og sjældne handicaps, at det er bedre, at de får et højt specialiseret tilbud, end et tilbud, der ligger inden for kommunegrænsen. Og regionen vil være garanten for, at der også er et tilbud til de borgere, når han eller hun har brug for det. Vi har forsøgt at komme i dialog med kommunerne uden stor held. Og man må sige, at udviklingen den er ikke blevet vendt, selvom man har ønsket at komme i kontakt med dem. Vi ved jo selv i vores egen region, at Socialudvalget har bedt om at komme i dialog med det enkelte socialudvalg og med kommunerne. Det er ikke lykkedes. Det var blevet blokeret af KKR, og derfor har vi ikke fået den dialog, som vi ønskede. Vi ønskede, at vi fandt en fælles forståelse af, hvad et højt specialiseret område er, for jeg tror, vi taler forbi hinanden, og dialogen er rigtig, rigtig vigtig. Vi har desværre set, at der er tilbud, der lukker, og vi har set, at der er en manglende udvikling på socialområdet, og det er rigtig ærgerligt. Men vi må sige, at der er en positiv ting, det er, at debatten løfter op på det landspolitiske niveau, nemlig fordi det indgår som i evalueringen af kommunalreformen. Og vi må så håbe, at der bliver lyttet til fakta de rigtige steder. Det er selvfølgelig ikke overraskende, at kommunerne de har en anden opfattelse, end regionerne har. Vi er ikke helt enige om, hvordan udviklingen har været på området. Men det er vigtigt, at vi på trods af uenigheden har et godt og tæt samarbejde med kommunerne. Fordi vi skal hele tiden huske, at vi er blotte leverandører på det specielle område, og kommunerne de skal så komme med efterspørgselen til deres borgere, hverken mere eller mindre. Vi skal være gode til at opfange, hvilke tilbud der bliver efterspurgt, og så skal vi selvfølgelig også fortsat have en udvikling af tilbudene i takt med de nye ønsker til indsatsen. Vi har her i foråret indledt et nyt samarbejde med kommunerne i vores region om fælles udviklingsinitiativer på området. Jeg håber, vi får en rigtig god debat i dag. Vi skal på et senere tidspunkt i dag behandle et punkt omkring udviklingsstrategien 2013. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at tænke på, også i forbindelse med temadrøftelsen nu. Fordi der står netop, at dialog med kommunerne og samarbejde med kommunerne er rigtig, rigtig vigtigt. Og desuden også, at vi fortsat skal have fokus på den faglige udvikling, og vi har fokus på vores effektivisering på ressourcebevidstheden. Og det var faktisk netop det, som blev gjort opmærksom på også, når man tænker på paraplyorganisationer eller institutioner. Det er selvfølgelig for, at vi har fokus på økonomien hele tiden. Og jeg synes, et andet vigtigt parameter, vi får med, det er videndeling, region, kommuner på socialområdet. Fordi man har en tendens til, at de gode praksis, den skal man nok dele, men det gør man også med den dårlige praksis. Og derfor er det vigtigt, at vi nu får videndeling, så vi kan lave evidens på socialområdet. Jeg tror på, at vi sammen kan gøre en hel masse godt på socialområdet, hvis bare vi får dialog med kommunerne. Tak for det. Susanne Lindet. Klart ansvar for de svageste. Med denne overskrift har Danske Regioner sat dagsorden for hele det sociale område, og må det ikke blive ved ordene. Der findes en lille gruppe mennesker i vores samfund, som har så komplekse handicap og sociale problemer, som kræver højt specialiseret tilbud. De lever et liv med så store udfordringer, at den rette hjælp og støtte har afgørende betydning for, hvilket liv de kan leve. Siden kommunalreformens ikrafttrædelse har ord som økonomi, inklusion og tilbud i nærområdet været mantra. Mange gange uden skelen til,
hvad det tjener den handicappede bedst muligt. Vi har desværre i Region Syddanmark set det højt specialiserede tilbud inden for social- og specialundervisningsområdet udfaset. Således at mange af regionens tilbud er blevet undermineret af mangel på brugere. Det har medført, at de tilbud, som gennem mange år har opbygget et vidensmiljø og faglige kompetencer, nu går tabt, og der sker en afspecialisering og manglende udvikling. Taberne er de svageste i vores samfund. Brugere, som ikke selv kan stå op og råbe vagt i gevær. Det er disse mennesker, som har betalt prisen for kommunalreformen, desværre. Vi har et politisk ansvar, også i regionsrådet, til at få italesat denne dagsorden. Og derfor ser jeg det også velkommen, at vi nu i Region Syddanmark sammen med kommunerne forpligter os til et tæt samarbejde på dette område, hvor vi skal finde nye veje til gavn for de svageste, og hvor det ikke skal handle om magt, men om hvordan vi i fremtiden sikrer de bedst kvalificerede tilbud til vores svage. Hensyn til nærhed må ikke ske på bekostning af kvalitet. Jeg ved det, også af personlig erfaring. Nej, lad borgernes behov stå i centrum, og lad de faglige kompetencer igen blive de afgørende for, hvilket tilbud der bedst passer. Tak for det. Torben W. Schmidt. Ja, jeg skal på SF's gruppe udtrykke en positiv holdning til de fremlagte planer. Nu skal jeg starte med at sige tak for redegørelsen. Og i øvrigt erklærer mig enig stort set i de to foregående indlæg. Hvis jeg lige tog min kasket som kommunalpolitiker på, så kan jeg bekræfte, at de økonomiske rammer for det her område, tror jeg, betyder rigtig meget i kommunerne. Og jeg tror, at det er nogle af de ting, der indgår i kommunerne, de 22 kommuners overvejelser, når man nu sidder her de næste 4-5 måneder og skal overveje, om man vil hjemtage de sidste 27 institutioner. Og derfor synes jeg, det er meget interessant, at vi arbejder dels med en større revision af, hvordan betalingsrammerne er, i stedet for, at man har den ensidige ordning, som der er i øjeblikket. Og det andet kunne være, at man, hvis man i en slankning af administrationen kan nedsætte den betaling, som kommunerne synes er ret høj, at man dermed ligesom kan komme kommunerne lidt i møde, og det vil måske betyde en del for kommunernes overvejelse. Og det kan jeg så sige, det er jo virkelig lidt en kritik af kommunerne, og jeg kan tage udgangspunkt i min egen, at når man har siddet og kigget på de to institutioner, vi har fra regionen, så har et af argumenterne faktisk været, om det var økonomisk holdbart at overtage vedkommende region. Og måske ikke så meget, hvad det burde være, nemlig hvad er egentlig bedst for brugerne. Til gengæld så er jeg måske ikke helt enig med den foregående taler, som var sådan meget ensidig i sin betragtning om, hvordan udviklingen har været. Jeg tror jo virkelig, at mange af de institutioner, som kommunerne overtog for 3-4 år siden, har udviklet sig rigtig godt. Andre har det måske haft et mere kritisk liv. Men vi er vel i virkeligheden i 11. time på det her område, fordi hvis der kun er 27, og der er vel reelt kun 26 institutioner tilbage, og kommunerne tager et betydeligt andel af dem hjem inden for de næste 4 måneder, så er der jo ikke meget tilbage at arbejde med for regionen, og vi kan vel have så få institutioner tilbage, eller til sociale tilbud tilbage til sidst, at der faktisk ikke er basis for overhovedet at have et regionalt tilbud. Og det vil jeg være meget ked af, så derfor håber jeg, at de forhandlinger, der kommer til at foregå nu, mellem kommunerne, regionen i danske regioner også, kan køre frem til, at man finder en løsning, så kommunerne holder, om man så må sige, fingrene væk fra de sidste 27 institutioner, hvis man kunne overtale dem. Også til det. Dem også. Christian Grønbæk. Jeg vil også starte med at sige tak for glimrende redegørelse. Tak for, at I har taget initiativ til at give fokus på det her område. Jeg synes måske, at I skulle prøve at kvantificere det. Undskyld. Jeg tror, man skulle prøve at kvantificere det med det specialiserede, fordi det med det specialiserede dækker jo over, at der er nogle institutioner, som måske kræver befolkningsunderlag på en 30-40.000, og det er helt fint, at det er kommunerne, der organiserer det, fordi de skal være jo et antal og i en grad af decentralisering, der minder herom. Hvorimod der er andre institutioner, som reelt kræver en 300.000 eller flere indbyggere, for at danne grundlag for, at der er et tilstrækkeligt fagligt kvalificeret miljø, og det er der ingen kommuner, der i sig selv kan leve op til. Men sagen er jo, at det jo for så vidt heller ikke er det, der ligger nødvendigvis i, det er, at kommunen hjemtager. For så er det jo i princippet bare kommunen, der er entreprenør, og de andre kommuner, der køber. Problemet er jo i virkeligheden, at det er den model,
som har spillet fallit. For det er ikke det, kommunerne i vid udstrækning gør. De gør jo med udstrækning det modsatte, nemlig det, at de hjemtager den med henblik på at drive den for egne borgere og ikke andre. Og dermed er vi jo et langt stykke hen ad vejen, ud over den model, det tankesæt, som jeg i øvrigt ikke er overbevist om, er nogle rigtige tankesæt. Men så meget desto værre er det, at den måske både er forkert, og at den ikke engang bliver brugt, den bliver brugt til noget andet. Fordi slutresultatet bliver jo så, at man får institutioner, som netop ikke lever op til, at de har et fagligt miljø svarende til den kritiske masse, der burde være. Så jeg synes i høj grad, der er grund til at kigge på det her i forbindelse med den evaluering, der er af strukturreformen. For mig er det ikke afgørende, om det er regionen eller det er nogen andre, der driver det. For mig er det afgørende, at man finder en model, sådan at de mennesker, der har behov for de tilbud, får det på et højt kvalificeret niveau. Den model, som vi har lagt frem her, kunne være en model for det, og der kan sikkert findes andre modeller også. Sidste lille bemærkning, som strejfede mig, da jeg læste materialet igen, det er jo et evigt tilbagevendende diskussion om tilsyn. Og hver gang der har været en eller anden lille skandalesag, så har svaret været, så må vi lave tilsyn mere. Grundlæggende er det jo kommunen, der har tilsyn med de institutioner, som de anbringer deres borgere på. Men lige præcis her er der måske grund til at tænke på, at der er det at have et højt fagligt niveau i den organisation, der udfører tilsynet, af aldeles afgørende betydning. Det kunne tale for, at tilsynet, uanset om det er kommunalt ejede institutioner eller det er regionalt ejede institutioner, der driver dem på entreprenørbasis, at det tilsyn lå hos regionerne. Den overvejelse synes jeg godt, I kunne tage med til videre drøftelser. Benedikt? Jeg er godt nok meget enig med Christian Grønbæk. Fordi det vigtigste er ikke, hvem der driver institutionen. Det vigtigste er, at vi stadigvæk har et højt specialiseret tilbud til de borgere, som har det største behov. Og min frygt kan også være, at hvis man hjemtager en meget specialiseret institution, og de andre kommuner trækker deres borgere hjem, så en kommune står med tomme pladser, så kunne det jo godt være nærliggende, at der er nogle kommuner måske, der får den tanke at putte nogle andre målgrupper ind, og dermed der får man en afspecialisering på sigt. Det er min største frygt for den model, at man har lavet netop på entreprenørmodellen. Så jeg deler fuldstændig Christian Grønbæks bekymringer. Og så vil jeg sige, at den gode dialog med kommunerne, den får vi jo også ved, at man nu har oprettet nogle forbrugerråd. Jeg ved ikke, om vi skal kalde det forbrugerråd, men vi har pårørenderåd, vi har brugerråd. Og så laver man råd, hvor de enkelte kommuner, som har borgere boende på institutionen, de bliver repræsenteret og kan være med til at lave udviklingen på institutionen, og kan være med til at få en hel masse indflydelse. Fordi hvis det er sådan, vi bibeholder det specialiserede område, så kræver det altså meget, at vi får kommunerne med på vognen. Så det er vores vigtigste samarbejdspartner lige nu, det er kommunerne. Tak for debatten. Jeg er stort set enig med alt der er blevet sagt, ligesom I andre er det. Jeg tror, vi er enige om, at det er afgørende, at der arbejdes på gode faglige løsninger med den bedst mulige ressourceudnyttelse. Faglighed, orden i økonomien. Og det kan kun lade sig gøre i et godt og tæt samarbejde mellem kommunen og regioner. Kommunerne og regionen. Vi ser vel også frem til evalueringen af det her område. Og jeg er også enig i det, Torben W. Schmidt siger om, at nu er det jo heller ikke sort-hvid. Det er jo ikke sådan, at alt, hvad der er kommunalt, dur ikke. Og derfor tror jeg også, som jeg fornemmede, at vi gjorde, men vi skal måske understrege det, at vi taler om det højt specialiserede område, som et område, hvor vi er nervøse for den faglige bæredygtighed. Til gengæld så har jeg svært ved at se, at der kan komme nogle kommunale, regionale, og du henviste jo til danske regioner, forhandlinger om at sætte stop på hjemtagningen. Tværtimod. Det er min bedste overbevisning. Nu er det jo ikke sådan, at vi har i pipeline de helt store hjemtagninger. Der er enkelte institutioner, blandt andet den før omtalte på Fyn, men ellers er det ikke sådan, at jeg vil sige, det store hjemtagningsbølge har fundet sted i forhold til, hvad man kan se i pipeline. Må jeg foreslå, at vi på baggrund af drøftelserne konkluderer i regionsrådet, at det fortsat er afgørende for vores politiske fokus på det her felt,
at der arbejdes på gode faglige løsninger med den bedst mulige ressourceudnyttelse, samt at det sker i et tæt samarbejde mellem aktørerne, regionen, os og kommunerne, og at vi som regionsråd ser frem til resultaterne af det intensiverede samarbejde med kommunerne, der er blevet indledt i initiativet Fælles Fokus i Syddanmark, som Jakob Stengaard Madsen redegjort for. Og så også de bemærkninger, som blev sagt, jeg tror det var af Susanne Lindet, om at vi som regionsråd også fuldt ud tilslutter os Danske Regioners arbejde i forbindelse med gennemførelse af kommunalreformen. Er det vi gør? Det er det vi gør. Tak for det. Dagsordens punkt 2. Det er årsrapport 2011 ledelses- og regnskabsberetning. Det er et fast tilbagevendende punkt, og heldigvis er det også fast tilbagevendende, at vi kan konstatere, at det er et godt og tilfredsstillende resultat, der er opnået sidste år. For 5. gang ud af 5 mulige er der sorte tal på bundlinjen. Allerede i starten af marts fik vi i regionsrådet i forbindelse med vores budgetseminar en første pejling af, hvordan det var gået i 2011, og det billede er jo ikke blevet ændret. Ganske kort kan vi sige, at vi nåede, altså i vores evaluering kan vi sige, nåede vi de mål vi gerne ville, har vi holdt vores del af de rammer og aftaler, som gælder for regionerne, og er opgaven løst effektivt og omkostningsbevidst. Alle 3 elementer er væsentlige, både i relation til evaluering, men også i relation til de igangværende økonomiforhandlinger. Det er jo netop nu, at vi tager hul på forhandlingerne med regeringen om næste års økonomi. Hvilket udgangspunkt giver det også for fortsat at løse vores opgaver og de udfordringer, vi står overfor? Og hvis vi da ser på aktiviteten. Aldrig før er så mange patienter blevet undersøgt og behandlet som i 2011. Aldrig. Aldrig før er så mange forskellige borgere blevet behandlet. Det gælder på både de almindelige sygehus, og det gælder inden for psykiatrien. Dermed så viderefører vi faktisk billedet fra regionens første år. Sygehusens aktiviteter fra 2007 til 11 er vokset væsentligt mere end det, der altid er blevet aftalt med den til enhver tid siddende regering. Og dermed altså også mere end der er, lad os bare sige det som det er, at der har været penge til, at der er aftalt finansiering til. Og netop her, altså det faktum, at vi laver mere, end vi får penge for, ligger vores helt centrale udfordring. For det går jo ikke. Det kan vi ikke blive ved med. Og derfor skal vi have fundet svaret på, hvordan vi får dæmpet væksten i aktiviteten, så vi får afstemt det med de kommende års meget snævre økonomi. Vi har jo taget forskellige initiativer på bord. Vi har snakket om forskellige ting. Hvordan går vi fra mest mulig diagnostik til mindst mulig eller bedst mulig, eller hvad ved jeg? Jeg kender ikke svarene, men vi kender i hvert fald fællesskab den store udfordring. Den høje aktivitet er vel og mærket skabt, uden at vi sætter regionens grundlæggende sunde økonomi over styr. Og derfor er det en udfordring i horisonten, jeg pointer ud. Og vi har haft nogle år, men vi har hidtil kunne styre den og håndtere den. Kan vi også det i årene fremover? Det, der er situationen for 2011, det er, at det samlede driftresultat er positivt, som i årene forud. Og i 2011 bidrager alle hovedområder. Der er ingen gynger eller karuseller. Alle hovedområder er positive. Alle sygehusene fremviser nu overskud på driften. Også OUH. Produktiviteten, altså omkostningseffektiviteten, er fortsat høj. Ja, den er faktisk landets bedste. Og vi har endnu en gang overholdt vores del af økonomiaftalen med regeringen. Det er jo meget tilfredsstillende. Ikke mindst i lyset af, at det har været med til at skabe en sund økonomi,
Den sunde økonomi har vi valgt at bruge i forhold til en langsigtet investeringsstrategi. Sidste år investerede vi næsten 1,2 milliarder kroner. Det gjorde vi, fordi vi ønskede bedre fysiske rammer for såvel patienter som brugere, også for vores medarbejdere og de fysiske rammer, de skal arbejde i. Vi gjorde det også, fordi vi tror på, at vi med vores investeringer kan skabe energiforbedringer. Og vi gjorde det, fordi vi tror på, at vi kvæg et efterslæb vil proppe nogle penge i apparatur og IT herunder arbejdskraftbesparende teknologi og nye velfærdsteknologier. Jeg synes også, vi skal glæde os over, at vi i forhold til det arbejde, vi har haft hidtil, har haft den løbende opfølgning, der har vist, at der er en rød tråd med de ting, vi får at vide. Der kommer ikke store overraskelser. Og det tager jeg endnu en gang som et udtryk for, at når vi arbejder med politiske beslutninger, så er vi altid alt overvejende i en situation, at vi lader vores politiske forskellige tilgange til tingene bero på fagligt og vel gennemarbejdet materiale. Det har vi alt overvejende gjort, og det håber jeg, vi vil gøre i årene fremover. Bemærkninger og spørgsmål? Ja, Willy Sand, værsgo. Jamen langt hen ad vejen, der tror jeg, at hele gruppen er enige i de bemærkninger, som Carl Holst har fremsat her omkring det forestående års regnskab. Når der alligevel er grund til at stille et par enkelte spørgsmål, som jo også går på forretningsudvalget, så hænger det jo sammen med, at jeg synes faktisk, det er mere tale om en regnskabsberetning og mindre om ledelsesberetning. Forstået på den måde, at når man har et så fint regnskab, som man har, ja, så har det altså også en pris på en eller anden måde. Og der var to ting, vi især hæftede os ved på forretningsudvalgsmødet, nemlig at ventetiderne på skadestuerne nogle steder er uhyggeligt lange, som den ene ting, og som den anden ting, at vi også er i en situation, hvor at den nye etablerede patientbefordring ikke fungerer godt nok. Altså der er sparet helt ind til benet på nogle områder, som gør, at servicen den måske lader en lille smule tilbage at ønske. De bemærkninger synes jeg også hører med, når man kigger på det gode regnskabsresultat, som det trods alt er. Omkring ventetiderne, så er de på skadestuerne, så bliver de kortere. Overordnet set, det ændrer ikke ved, at der sker svipser, og at det er en række eksempler på, at det ikke er godt nok, men de går i den rigtige retning. Omkring patientbefordring, så tror jeg ikke, at det måske nødvendigvis, at vi to er de eneste, der får venlige borgerhenvendelser, der påpeger, at de ikke synes, det er optimalt, det der foregår. Til det er det bare dog at sige, det har jo ikke noget med 11 at gøre, fordi i 11, der var det i gåseøjne den anden. Så jeg tog din bemærkning lidt som et, og på mange måder fair udtryk for, at du sagde, nu er der heller ingen grund til at blive alt for selvfed, men din bemærkning har så bare ikke så meget med 2011 at gøre, men ændrer ikke ved, at vi bliver nok nødt til at forholde os lidt på, hvad er op og ned på nogle af de uhensigtsmæssigheder, vi oplever i forbindelse med patientbefordringen, sådan at vi undgår, at det ikke bliver et stort issue, når vi får årsberetningen for 2012. Ja, Grønbæk. Sundhedsudvalget har den på sit dagsorden næste gang at få en redegørelse omkring kørselsordningen. Super, tak for det. Men jo. Andre? Det er der ikke. Vi følger indstillingen. Tak for det. Dagsordenspunkt 3. Anlægsregnskaber for afsluttede projekter i 2011 på over 10 millioner kroner. Kan vi godkende regnskaberne? Det kan vi. Dagsordenspunkt 4, det er genbevillinger. Det er også i forlængelse af regnskab 2011. Kan vi følge indstillingerne? Det kan vi. Dagsordenspunkt 5, det er projektstatus på sygehusbyggerierne. Når vi har den på,
så er det i forretningsudvalget en overvejelse, der går på, at vi synes, vi løbende skal give hele regionsrådet mulighed for at læse op på, hvad status er. Så det er ikke, fordi vi har et ønske om andet, end at de bare er orienteret, og derfor at vi følger indstillingen om at tage den til orientering. Ja. Punkt 6. Etablering af sundhedshus i Rudkøbing. Kan vi tage sagen til efterretning? Ja. Margrethe Torp, værsgo. I den socialdemokratiske gruppe vil vi gerne rose, at det er gået så fint, som det er. Det er virkelig en meget engageret gruppe på Langeland, der har stået bag det her. Vi har haft et fint samarbejde, så vi synes, det er lidt modelagtigt. Det var da dejligt at høre. Ja. Så kan det være, at vi kan bruge den model andre steder. Følger vi indstillingen? Det gør vi. Tak. Punkt 7. Det er en ny behandling på Odense Universitetshospital. Kan vi godkende at finansiere merudgiften til den nye behandling? Det gør vi. Punkt 8. Gebyr for udeblivelser i sundhedsvæsenet. Ja. Jo. Det kan da starte med at give ord til udvalgsformanden. Værsgo, Poul Erik Svendsen. Ja, tak. Regeringen har bedt regionerne om at indføre gebyrer ved udeblivelse fra aftaler i sundhedsvæsenet som et forsøg. Lovhjemlen til forsøgsvis at afprøve indførelsen af gebyrer har eksisteret siden 2004, men hidtil har man ikke i regionerne vurderet, at det var hensigtsmæssigt at afprøve dette. Region Syddanmark og Region Midtjylland har stillet sig til rådighed som forsøgsregioner, hvor der skal udføres nogle meget afgrænsede pilotforsøg med ordningen for at afdække effekterne på patienter, ressourceforbrug og økonomi. Gebyrerne ved udeblivelsen skal samtidig kombineres med bedre information om behandlingstidspunkter, eksempelvis sms'er, påmindelsesbreve og lidt adgang til at melde afbud. Formålet er at nedbringe antallet af udeblivelser, uden at man har hørt noget om det, således at ressourceudnyttelsen i sundhedsvæsenet bliver mest optimal. I Region Syddanmark har vi valgt Rygcentret i Middelfart som forsøgssted, så fremt rammerne for projektet tillader det. Ved at placere forsøget her vil man sikre, at regionens borgere i forsøget stilles ens, i det den ambulante behandling af denne patientgruppe er samlet i Rygcentret. Det dækker hele regionen. Vi afventer i øjeblikket en beskrivelse af rammerne for forsøgene fra Sundhedsministeriet, inden Sundhedsstaben kan gå i gang med at udarbejde en projektbeskrivelse. Dette arbejde koordineres også løbende med Region Midtjylland. Projektbeskrivelsen vil blive forelagt regionsrådet til beslutning hurtigst muligt. Og så for at sætte tingene lidt skarpt op, så vil jeg afslutningsvis sige, nu har der været en del debat om det her. Og vi har en regering, der har et regeringsgrundlag i Danmark, der står sammen. Nogle af 80 sider. God læsning. Anbefalet til alle. Og for mig er det utroligt vigtigt, og det har vores regering med sundhedsminister Astrid Krag i spidsen sørget for, at demonstrere, at betaling for behandling, det er ikke noget, vi vil have. Vi har fjernet det, der var lagt ind. Og i debatten synes jeg, man har blandet betaling for behandling og gebyr sammen. Det er to forskellige ting. For mig er det utrolig vigtigt og principielt, at man har en ret til gratis behandling. Det er for mig lige så klart, at man skal ikke have en ret til at blive væk uden afbud. Det er sløseri. Der er ikke penge nok til det velfærdssamfund, vi har. Vi skal passe på dem, vi har. Og når der er nogen, der udebliver uden et afbud, så er der altså nogen, der ikke kommer til, eller bliver forsinket med at komme til. Man tager nogle penge fra nogle andre. Man har en omkostning, som kunne være undgået. Så hvis man kan komme det her til livs, så vil det være en god ting. Om det her så er en klog løsning, det er jeg ikke 100% sikker på. Men det vil være vigtigt, at man får det afprøvet, og derfor synes jeg, det er klogt, at ministeren har bedt gennem danske regioner, om der er nogen, der vil lave pilotprojekter på det her. Drukner det i administration eller hvad? Undersøge sagen videnskabeligt ind til benet. Er det her en måde at klare det her på, hvor vi bruger en del penge, uden at få noget ordentlig behandling for det. Så med disse ord, så vil jeg sige,
at jeg synes, det er en rigtig klog ting, at regeringen har foretaget sig her, at i stedet for at man trækker det ned over hovedet på os alle sammen, at man så siger, prøv det af, og vi gør nogle erfaringer på det, og kan vi komme det til livs, at nogen bare bliver væk, så er det selvfølgelig en god ting. Plus, at når vi aflyser noget, skal vi selvfølgelig også have den samme forpligtelse til at give afbud, som folk skal have, der ikke kommer til at give et afbud. En lang taleliste. Tyge Nielsen, John Hyr, Bjarne Juhl Møller, Grønbæk, Fredrik Madsen, Ide Gamborg og Bente Gertz. Har jeg overset nogen? Så jeg dig, Bo Lieberén. Hold da fast. Nu tør jeg ikke spørge, om jeg har overset nogen mere i hvert fald. Hun er på. Nej, du plejer altid at komme sådan til sidst, når alt er sagt. Tyge Nielsen, værsgo. Ja, jeg er i og for sig enig med Poul Erik Svendsen i meget af det, han sagde. Jeg glæder mig til, at næste gang jeg skal have nye briller, at man så har afskaffet sundhedsgebyret på dem. Vel, så er jeg i og for sig fortrøstningsfuld på indstillingen her. Indstillingen fra Sundhedsudvalget er jo klar. Vi synes ikke, det her det er særlig rart, men når vi nu har en regering, der har bedt os så mindeligt om at prøvekøre det her, og det står rent faktisk i deres regeringsgrundlag, det vil de gerne have prøvet af, jamen, så synes vi da som lovlydige regionspolitikere, at det vil vi godt følge dem i, og som vi har varmt anbefalet af Poul Erik Svendsen. Jeg synes måske, det er lidt tankevækkende, at SF'erne har stemt imod, specielt i relation til, at det er jo deres egen minister, der har bedt om vi ikke vil prøvekøre det her, og vi kunne få prøvekørt for at få et bedre beslutningsgrundlag. Det synes jeg tjener alles interesse, og derfor så synes jeg, at lad os prøvekøre den model her, så se om det virker. Og jeg synes, det vil klæde regionsrådet, hvis vi alle sammen var enige om det. Bjarne Juhl Møller. Jamen, jeg vil også give udtryk for en opbakning til det her forsøg. Poul Erik Svendsen var inde på nogle af de uheldige konsekvenser af, at nogen udebliver uden at melde afbud. Der sætter nogle læger, der sætter nogle sygeplejersker, der sætter noget i det hele taget personale og noget apparatur, som går i stå. Det første kvarter venter de på, om vedkommende måske bare er forsinket. Det næste kvarter bruger de så på at observere, at vedkommende er ikke forsinket, vedkommende bliver simpelthen væk. Det er spildtid, og hjemme et eller andet sted i et hjem sidder der en anden patient, som faktisk gerne ville have været behandlet, hvis han havde fået, eller hun havde fået muligheden for det. Og jeg synes et eller andet sted, det kan godt være, at det lyder uartigt, men jeg synes faktisk, det er uartigt, at man i så stor udstrækning bliver væk uden at melde afbud. Vi kender jo alle sammen, vi kan komme ud for et eller andet pludseligt opstående problem, men det viser sig jo ved forskellige opgørelser, at det er en stigende tendens, og det er et stort omfang. Og derfor synes jeg, det er rigtig fint, at vi nu går i gang med at prøve gebyrvejen. Der er ingen af os, der bruger som gebyr. Jeg behøver bare nævne ordet en p-bøde, så stritter hårene på de fleste af os. Men her er vi jo lige så vel som når vi parkerer ulovligt, men det her er jo en ganske mere alvorlig sag, og derfor synes jeg, det er helt fint. Lad os gøre et forsøg. Det eneste, jeg personligt kunne tænke mig, det var, at der var lidt flere, der kom med i det her forsøg, for jeg tror, det er nødvendigt, og jeg tror, det er en god løsning også på at hjælpe på eventuelle ventelister rundt omkring, at vi får det her, eller vi kommer det her uvæsen til livs. Så lad os endelig komme i gang, og lad os
ikke lade det gå for lang tid, før vi udvider det til andre områder. Tak. Selv tak. John Hyrup. Ja, jeg var jo den eneste, man skal sige, i udvalget, som stemte imod indstillingen fra starten af. Jeg har jo den frihed, kan man sige. Jeg er jo ikke afhængig af nogen regering eller nogen som helst regering. Jeg kan jo sige, hvad jeg vil. Og selvom det havde været sådan, så har jeg jo også ret til at være uenig med dem, som nu er på Christiansborg. Det er uanset hvilken regering der sidder. Det, der ligger i det, det er, at man kan jo meget, hvis vi går ud og spørger folk på gaden, så kan man jo sige, at det er jo meget fornuftigt, men det er også forfærdeligt, at folk ikke kommer til den her behandling. Det kan man selvfølgelig godt forstå dem, fortænke dem, at sådan er det. Men problemet er, at vi ved jo ikke, om det er sløseri. Vi ved jo ikke, hvorfor folk ikke kommer. Principielt synes jeg ikke, det der med at bringe penge mellem borger og region er en specielt god idé. Det er den ene ting af det, og så hvis man på forhånd ved, at uanset hvad man laver af forsøg, så er man ikke indstillet på at lave gebyr, så synes jeg ikke, man skal retfærdigvis skal lave forsøget altså. Og det andet er jo også, at man har jo lavet forsøg, man ved jo godt lidt om det her område her. Der er jo notater fra Danske Regioner, der viser, at man er meget tilbageholdende med det her, fordi man er bange for de store administrative omkostninger, der er i det her. Man har også lavet, og det tror jeg også, Ida vil sige, at der er faktisk lavet forsøg, blandt andet på Kolding Sygehus, og man har begyndt at undersøge, hvad er det for nogle målgrupper, der ikke kommer. Og jeg tror personligt på, at der er en social ubalance der. Jeg tror faktisk, det er folk, som ikke har særlig styr på deres liv, som bliver ramt af det her. Og det viser sig også, jeg tror også, at der vil være nogen med en anden etisk baggrund, der vil blive ramt af det her. Så det stiller store krav til regionen at lave de her gebyr. Og hvad skal vi så gøre? Hvad vil vi gøre, hvis folk ikke vil betale? Skal vi så sende dem til en kasse? Hvordan vil de gøre? Der vil være nogen for hvem, som jeg kan se. Jeg har fundet ud af nogen, som ikke kommer til det rygcenter der. Og de er bistandsklæder. I vil aldrig nogensinde få de penge ved den. Sådan er det. Og jeg ved også, at i Middelfart, der gør man simpelthen det, hvis folk ikke kommer 1 eller 2 gange, som er noget skidt, så lukker man simpelthen bare for sagen, og så er patienten afmeldt simpelthen. Så ligger der også det ved det, jeg kan se, vi har bedt om nogle tal, jeg kan jo se, at der faktisk desværre på Middelfart Rygcenter er forholdsvis stor, jeg tror omkring 10%, som ikke kommer. Og det er meget højere end alle andre afdelinger. Så når man nu laver det her forsøg, så synes jeg, at man skal være opmærksom på, at det ikke er sikkert, at konklusionerne på det her projekt kan overføres til andre afdelinger. Det skal man være ofte på. Det er ikke sikkert, at det gælder på andre afdelinger. Det skal man bare have med, når man laver de her ting. Ikke? Og så synes jeg også, at 500 kroner det er mange penge, men det er selvfølgelig, fordi det skal være noget, der virker. Noget, som folk virkelig kan blive forskrækket for. Ikke? Men jeg tror, der er en social ubalance i det gebyr, og jeg går ikke ind for gebyr i den her seance. Jeg har også set nogle læserbreve, der siger, at folks forståelse for aflyste operationer osv., det må måske falde for et lille sted. Det vil blive mindre, når man først skal til at kræve gebyr for alt det andet. Så jeg, og i hvert fald Socialistisk Balance, vil gå imod den her indstilling. Tak. Grønbæk. Vi oplevede på det borgertopmøde, vi havde i marts 2011, at et af topscorerne blandt det folk opfattede som rimeligt og retfærdigt, det var lige præcis gebyr på udeblivelse. Det samme kan vi se, når vi laver opinionsundersøgelse. Det er et populært gebyr, og det er det jo selvfølgelig, fordi det er der noget svineri at udeblive, og i princippet påfører systemet en omkostning, som der ingen har glæde af. Så der er ingen tvivl om, at der er, skal vi sige, populistiske grunde til at tænke i retning af at gøre det her. Jeg skal ikke gå ind i en dybere diskussion om det er derfor, det står i regeringsgrundlag. Jeg skal heller ikke gå ind og diskutere, om det er mit parti, som plejer at blive beskyldt for, at stort set er skrevet regeringsgrundlag, der har fået det her skrevet ind. Det ved jeg ikke. Men det er også ligegyldigt. Fordi det her område er også et område, hvor vi må sige, at vi har begrænset viden. Det er ikke sådan, at hvis vi spørger, så er det vældig statistikbelagt, hvor at på den der afdeling der er det 2,7, og på en anden afdeling der er det 9,8%, der udbliver. Det ved vi ikke, og det er måske også meget godt, fordi vi har sådan set registreringer nok. Vi vil heller ikke i hvilken omfang det medfører reelle omkostninger. Betyder det blot, at man nu ikke er en halv time, men kun et kvarter forsinket i ambulatoriet, at der er en, der er udeblevet, så er den reelle omkostning måske ikke så stor. Vi ved heller ikke,
hvad der virker, om det er det her, eller det er sms-besked, eller det er noget tredje, som kunne medbringe til at bringe det ned, og vi ved heller ikke, hvad det koster. Så derfor er der sådan set meget god idé i, når man på den ene side har et dyr herude, som er populær i folkehavet, og på den anden side vi ikke ved ret meget om, hvordan tingene virker, at vi så prøver at få lavet et kontrolleret forsøg med det, og så kan vi derfor tage stilling til, om det er det, vi vil, eller det er en kombination af det her og nogle andre ting. Og så vil jeg lige anholde den der med at der ikke tales for behandling i sundhedsvæsenet. Det vil jeg modificere med 17%. Hvorfor 17%? Det er fordi Institut for Anvendt Kommunalforskning har lige udgivet en rapport, der sammenligner brugerbetaling i en række lande. Det er Danmark, Sverige, Finland, Norge, England og Tyskland. Og det korte og lange, det er, at i de fleste lande, der har man en brugerbetaling cirka i den der størrelsesorden, altså en sjettedel, og sagen er blot, at den er meget forskelligt fordelt, fordi hvor den praktiserende læge henter 95% af sin omsætning hos Bo Libegren og hans departement, så henter tandlægerne kun cirka 22%. Sagt med andre ord, der betaler vi en betydeligt større del selv. Er vi i en situation, hvor vi har behov for psykiatrisk konsultation, så er det gratis. Kunne det være løst med en psykolog, så kan det koste en bondegård 600 kroner i timen. Og hvis man ikke... men altså, sådan er det. Og så siger, at vi ikke har brugerbetaling for behandling. Det er en sandhed med 17% modifikation. Frede Madsen. Ja, tak. Nu ved jeg ikke, hvad det var, Poul Erik Svendsen stod viftet med før, om det var de radikales regeringsprogram, han stod med deroppe, fordi jeg kan da ikke tro, at Socialdemokratiet har haft noget indflydelse på det regeringsprogram, der er lavet. Fordi hvis jeg kigger på og ser, hvad der er sket før valget, og hvad der er sket efter valget, så står der intet af det, der er sket før, eller man har sagt før valget, det står ikke efter valget. Men det er nu også lige mig med det. Jeg er helt enig med Poul Erik Svendsen i mig, det han har sagt her, at vi skal selvfølgelig ikke have noget brugerbetaling på vores sundhedssektor. Selvfølgelig skal vi ikke det, og det er vi også imod i Dansk Folkeparti. Men alligevel, så synes vi godt, at vi kan gøre det på den her måde, vi siger, hvis folk ikke kommer ud til en undersøgelse, eller hvad de nu skal på sygehuset, så må de betale for det, så frem de ikke har sendt afbud. Jeg foreslog også på forhandlingsudvalgsmødet, at vi måske kunne sende en sms eller et eller andet til de mennesker, der skulle ud dagen eller 2 dage før. Jeg blev ikke helt klog på, om det var det, man gjorde, men hvis man ikke gør det, så synes jeg, det er det, man skal gøre. Og hvis man har gjort det, så er der altså ikke nogen undskyldning for, at man ikke kommer der. Så derfor er det indstillingen for os i, det er, at vi godt kan støtte op om det forslag, der ligger her i den. Tak for det. I Damborg. Jeg vil gerne starte med at slå fast, at alle har en forpligtelse til at tage fællesskabets ydelser alvorligt. Og derfor er udeblivelse også en alvorlig sag. Derom hersker der ingen tvivl. Men når Sundhedsudvalget så starter med at sige, at de som udgangspunkt er imod gebyrer, så forstår jeg ved den sødeste grød ikke, hvorfor de så skal indføres. Fordi er Rygcentret nu et velegnet sted? Ja, det er der ingen, der ved. Ja, altså bortset fra, at vi kun har et enkelt tilbud i regionen. Fordi har vi undersøgt det her? Har vi taget andre ting i brug, som måske har en større effekt? For vi kan vel ikke være i tvivl om, at formålet med det her er at mindske udeblivelserne og aflysningerne. Og jeg vil tillade mig at citere vores regionsrådsformand, der lidt tidligere, da vi havde regnskabsfremlæggelsen, sagde, at vi tager udgangspunkt i de gode faglige løsninger, uanset vores politiske tilgang. Det vil jeg gerne holde dig fast på, hr. Holst. Fordi vi skal skabe evidens. Vi skal afdække problemet og skabe viden om, hvad der er, der virker. Men det er jo allerede gjort. I Ugeskrift for Læger den 20. april 2009, der blev der offentliggjort et forskningsresultat, lavet af Forskningsinitiativet for Sundhedsforskning og Pædiatrisk Afdeling på Sygehus Lillebælt. Det viser tydeligt, at udeblivelserne mere end halveres til aftaler, hvis patienterne kort inden får en påmindelse. Og forsøget, der var i Kolding, der brugte man breve. Det var før Datatilsynet havde givet mulighed for, at man kunne bruge sms. Så nu lægger det der lige for. Faktisk så fik man en nedbringelse af udeblivelserne fra 9,5% til 2,4%.
Hvorfor må vi ikke tage politiske beslutninger begrundet i gode faglige løsninger? Hvorfor må vi ikke tage politiske beslutninger på forskning, der allerede er lavet, endda i Region Syddanmark? For lad os afdække problemet. De oplysninger, jeg har kendt til, der ligger de fleste af vores udeblivelser på et sted mellem 3 og 4%. Jeg er godt klar over, at det for Rygcentret muligvis ligger på cirka 10%. Men jeg siger muligvis. Vi ved, at vi cirka selv aflyser fra regionens side omkring halvdelen af de mellem 3 og 4%. Skal vi så udbetale et gebyr som kompensation, når vi er nødt til at aflyse en aftale eller en operation? Hvordan kan vi sikre os, at brevet med den oplyste tid nogensinde er kommet frem? Det var en af problematikkerne i det forskningsmateriale, der ligger til grund, som jeg har nævnt her. Skal den forælder, der planlægger ferie til at passe et barn efter en større operation, som vi må aflyse, have kompensation for den ferie, der ikke kan aflyses, og have dækket en erstatningsferie? Hvis man nu bliver syg på selve dagen, eller er akut indlagt et andet sted i systemet, skal man så opkræves et gebyr? Og det må man jo sige, at der er en overhængende fare for, eftersom det er jo syge mennesker, vi behandler. Skal min mand, som ved en fejl ikke blev indkaldt til kontrol efter 2 operationer, også have kompensation? Nej. Og hvem skal vi have til at administrere det her? Når vi har kunnet se, at muligheden har været der for at opkræve gebyr siden 2004, og at man ikke har ønsket at gøre det fra et flertal af regionsrådets side, så kan man jo undre sig over, hvorfor det pludselig er blevet så attraktivt. Fordi det står i et regeringsgrundlag. Jamen så kan jeg ikke forstå, at vi ikke bare starter med alle de andre gode løsninger. Hvad med sms? Hvad med mulighed for selv at booke sin aftale ind i de ledige muligheder? Og så vil jeg tillade mig en ting at sige, hvor meget vil vi acceptere at bruge på administrative problemstillinger ved det her? Hvor meget vil vi acceptere at bruge på en klageinstans? For naturligvis må man vel have ret til at klage, hvis man opkræver sit gebyr. Hvad nu, hvis man aldrig har fået brevet? Hvor langt vil man gå for at opkræve gebyret? Skal vi i en kasse? Nej, SF vil ikke være med til at lave symbolpolitik. Vi vil være med til at udvikle den offentlige sektor. Vi vil være med til at tænke nyt, men på et vidensgrundlag. Fordi vi skal passe på sammenhængskraften i vores samfund. Og ansvaret for de fællesskaber, som vi igennem generationer har skabt til at varetage den enkeltes problematik. Og vil et gebyr på 500 kroner gøre det acceptabelt at blive væk, hvis det passer en bedst? For så har man jo betalt sig fra det. Giver det borgerne en ret til at blæse på tider? Nej, jeg synes, vi skal tænke os om. Jeg synes, vi skal lave gode politiske beslutninger begrundet i gode faglige løsninger, uanset hvilken politisk tilgang vi har til det her. SF er imod gebyrer. Vi synes, gebyret er alt for højt, der er foreslået. Vi synes ikke, man gør brug af den forskning og viden, der er indsamlet, som allerede er indsamlet oven i købet i vores egen region. Vi synes, det her det er et spørgsmål om at forsøge at drille en sundhedsminister. For SF langt mere, end det handler om at skabe bedst mulige løsninger for de borgere, minimere udgifterne og udvikle den offentlige sektor. Poul Erik Svendsen synes, at det er en klog regering, der laver et forsøg på det her. Få et forsøg. Jeg synes, han giver regeringen æren for noget, den ikke har helt fortjent. Det, som regeringen med deres regeringsgrundlag lavede op til, det var ikke, at der skulle være et forsøg. Det var, at man fandt det rimeligt, at de, der udebliver fra ambulante undersøgelser, operationer med videre, opkræves et gebyr. Slut. Ambulant behandling i sundhedsvæsenet, gebyr. Det var jeg meget betænkelig ved. Fordi, som der var en, der blev sagt, når man har haft muligheden for at gøre det her siden 2004, hvorfor har vi så ikke gjort det? Fordi der er en række argumenter for og imod, men også imod. Administration, social slagside, alle de ting, som jeg har argumenteret for. Plus har vi nogle undersøgelser. Der er en række af de undersøgelser, Ida Damborg henviser også til den, som nogen vil sige, de er ikke videnskabeligt signifikante, hvad ved jeg.
Men det er ikke helt fair at sige, at vi ikke har taget udgangspunkt i den. Samtlige undersøgelser har jeg forsøgt i min kamp for at begrænse skadevirkningerne af regeringsgrundlaget givet til sundhedsministeren. Og det var før hun gik på barsel. Så hun har fået dem alle sammen. Jeg frygtede, at det her blev noget, man påførte sundhedsvæsenet, uden empiri, uden faglighed, men fordi det stod i regeringsgrundlaget. Jeg argumenterede voldsomt for at undgå det, fordi jeg synes, det var ugennemarbejdet. Det tog ikke hensyn til, at vi jo alle steder, også i Region Syddanmark, har meget intensivt fokuseret på brugen af SMS og booking osv. Da så regeringen fastholder, at man vil det her, så er jeg glad for, at det lykkes at få det som et forsøg. Et forsøg, hvor vi så kan få den empiri, den undersøgelse, det grundlag til at vurdere, om det er noget, man vil. Men John Hyrup er jeg enig i, der er nogle ting, man kan spørge om. Jeg er fuldstændig enig. Men jeg tror ikke, der er noget argument, der er blevet sagt i salen her, pro-kontra, som jeg ikke har været med til at overrække til ministeriet. Og derfor så falder det mig lidt ejendommeligt, at det vi nu gør, skulle være et udtryk for, at vi vil drille en sundhedsminister. Den udlægning tror jeg, hun selv vil være ked af forløbet. For mig er det et forsøg på at få skabt faglighed i det her. Få skabt evidens for det her. Så det her ikke bare var noget, man kvad et regeringsgrundlag ville påføre vort sundhedsvæsen. Dermed ikke sagt, at vi ikke gør alle de andre ting. For det har vi besluttet at arbejde på. Booking og sms og hvad ved jeg, som jeg faktisk et langt stykke hen ad vejen tror, vi kan komme rigtig, rigtig langt med. Jeg har ikke på noget tidspunkt lagt skjul på, hvor jeg var henne i det her, og jeg ikke gør det for at drille, men faktisk gør det for at hjælpe til gavn for sundhedsvæsenet. Ja. Bente Geertz, værsgo. På forretningsudvalgsmødet, der tog jeg forbehold for det her punkt her. Det gør jeg ikke i dag. Men det er selvfølgelig ikke med et helt hjerte, jeg går ind og stemmer for den her sag. Jeg stemmer for, at vi indfører forsøget på Rygcentret i Middelfart. Men det er rigtig vigtigt for mig, at vi i pilotprojektbeskrivelsen får indføjet, at vi får undersøgt, hvorfor folk de udebliver. Jeg tror ikke på, at det er almindelige slendrian, der gør, at folk de bliver væk. Og så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad gør vi, hvis nu rammerne for forsøget ikke tillader, at det bliver i Rygcentret, vi gør det? Skal vi så have sagen op igen, så vi finder et nyt sted, vi kan lave forsøget på, eller hvordan klarer vi den? For det er vel ikke en blankocheck, vi giver til at indføre forsøget i hele regionen på alle forskellige afdelinger. Jeg tager lige den med det samme. Hvis de rammer, som ligger til grund for det, vi beslutter, af en eller anden årsag ikke kan lade sig gøre, så skal vi have den igen. Undskyld. Henrik Møller. Ja. Nu er ordet drilleri jo blevet brugt, og det synes jeg ikke, vi skal så meget ind på. Det vil jo altid være sådan, at vi har et folketing og en regering, og det er ligesom en ting, og så har vi et regionsråd, det er en anden ting, og nogle kommuner, byråd, kommunalbestyrelse, det er en tredje ting. Og der er en grund til, at vi har de tre forskellige ting, det er, at man kan træffe forskellige beslutninger de forskellige steder. Det er ikke altid de beslutninger, de harmonerer. Og det kan både gælde på, på den røde side, eller hvad det nu er i de her dage, men det kan også gælde over på den markante blå side. Så der tror jeg ikke, der er nogen, der har noget at lade hinanden høre. Det er stadigvæk sådan, at det er regionsrådet her, der beslutter, hvad det er, vi vil indføre i regionen af forsøg, og nu er det altså et forsøg vedrørende gebyr. Og med hensyn til regeringsprogrammet, der er det jo sådan, at det kan godt være, at det står i regeringsprogrammet meget bastant, at der skal være gebyr
Men det er jo dog ikke en lov, der er blevet vedtaget endnu, som vi bare skal efterleve. Så det er en hensigtserklæring, en programerklæring, som vi kan tage op, eller som vi kan lade ligge. Og det kan man jo så have forskellige meninger om. Ida har redegjort for SF's holdning, det vil jeg ikke gentage. Men jeg synes, ligesom Christian Grønbæk, det her det lugter lidt lige lovlig meget af symbolpolitik. Der er en fornærmelse og en forarvelse måske, som er blevet udbredt, eller er udbredt i befolkningen, eller blevet udbredt i befolkningen omkring, at det er da også forfærdeligt, at folk de bare pjekker fra nogle undersøgelser, nogle operationer osv. Det er for galt, og derfor så skal de have en bøde. Og sådan kan man have og skabe mange former for fornærmelse og forarvelse over alt muligt. Det kunne også for eksempel være i forhold til de arbejdsløse, jamen de skal bare ikke gå her så de skal spise sig med mindre, og de skal aktiveres mere osv. osv. Det er bare et eksempel til sammenligning. Men det er og bliver symbolpolitik sådan noget, hvis det ikke er rigtig noget, der har realitet i virkeligheden. Og det viser de her undersøgelser så fra Region Syddanmark også. Derfor er jeg ikke så bekymret endda, hvis det her forsøg jo bliver vedtaget. Det gør det jo, som man kan høre her i salen. Fordi det vil ramme ganske få mennesker. Og når det så er sagt, så er det blevet sagt mange gange, at der ikke er nogen betaling i vores sundhedssystem. Og det passer jo altså simpelthen ikke. Fordi jeg ved i hvert fald, at apotekeren og tandlægen og optikeren, det er nogle dyre kammerater at komme i nærheden af. Især for dem, der har en lille penge på. Og hvis jeg skulle vælge de her 3 ting, og så det her med gebyret, så vil jeg hellere af med en af de andre 3 ting, end med gebyret på 500 kroner. Det vil jeg trods alt sige. Men jeg synes, hvad skal man sige, hvis folk er slemme og sådan noget, decideret helt bevidst bare bliver væk fra tingene, okay, så kan man måske godt sige, at det er der ikke er helt rimeligt. Men jeg synes bare, at den her form, den, som man nu vedtager her, den synes jeg er forkert. Jeg synes godt, man kunne arbejde mere i, hvordan man får alle folk til at komme til de her undersøgelser osv. Det kunne man have begyndt med. Men det arbejder man også på samtidig med, og det er jo godt nok. Bo Liberen, værsgo. Ja, tak. Lige for at gribe fat i det sidste, Henrik Møller siger, så er det jo interessant, at regeringsgrundlaget her bliver betragtet som en hensigtserklæring. Det kunne man jo så håbe på, at det gælder meget andet, der står i det. Ikke bare betalingsringen, men også det her med gebyrer. Det sagt, så er jeg meget enig med det, Henrik Møller siger omkring symbolpolitik. Der er mere symbol i det her, end der er realitet. Men der er en enkelt ting af det, der er blevet sagt indtil nu, som jeg synes kalder på lige at få en uddybning. Det er, når Poul Erik Svendsen siger, at vi skal have den samme forpligtelse til at melde afbud som system over for borgerne, som borgerne skal have til at melde fra over for sygehuset. Fordi et eller andet sted hen, synes jeg, at det udsagn, det er jo smukt. Jeg vil bare gerne vide, Poul Erik Svendsen, hvordan du har tænkt dig at praktisere det. For nogle af de aflysninger, som vi får allermest kritik for, og som gør allermest ondt, og dem, der kommer ud i medierne, det er jo, når nogle borgere er kommet ind på sygehuset, er blevet sat til at faste, og har ventet rigtig, rigtig længe på at komme til, så sker der nogle ting, som gør, at man får nogle akutte patienter ind, og man må aflyse nogle af de planlagte. Det er jo den type aflysninger, at vi hører om, hvordan pokker er det lige, du vil håndtere, at vi giver et afbud på linje med det, vi forventer af borgerne i den her sammenhæng. Jeg ser i hvert fald en detalje af et praktisk problem. Så synes jeg jo, at jeg har haft en sjælden oplevelse at høre Ida Damborg komme med et rigtig smukt indlæg, som jeg synes, du skulle holde i SF-gruppen. Altså et eller andet sted hen, så fik du jo sagt alt det rigtige. Men som Carl Holst jo så rigtigt har redegjort for, så kommer den her sag jo, fordi der er nogen af os, der frygter, at regeringsgrundlaget ikke kun er en hensigtserklæring, som frygter, at man faktisk vil trække det her ned over hovedet på os, og derfor synes det er bedre at få prøvet det af i nogle afgrænsede rammer. Og hvorfor prøve det af i nogle afgrænsede rammer? Jamen altså, man kan sige, at der er vel 3 hovedargumenter for, hvorfor det Hvad koster det?
at få etableret det her opkrævningssystem i forhold til, hvad vi får ind. Og endelig, så kan man sige, hvad er det så for den kompensation, at vi skal yde borgerne i de tilfælde, hvor vi, i nogle af de tilfælde, som jeg nævnte her i forhold til Poul Erik Svendsen, desværre må aflyse nogle behandlinger en gang imellem. Og det er jo derfor, at nogle af os kommer i den paradoksale situation, også når et af regeringspartiernes repræsentanter her i salen i dag stemmer nej, at det er os, der er dem, der er lovlydige over for den måde, som tingene nogle gange er indrettet på, og siger, så stemmer vi hellere det her forsøg igennem, og laver det, der gør mindre skade, og så lad os se, hvordan det virker. Og skulle det nu vise sig, at det løser alle problemer, jamen så tror jeg, at der er nogle af os, der er villige til at lade os overbevise. Jeg frygter bare, at vi får bekræftet de dårligdomme, som vi har en klar fornemmelse af de fleste af os. Ingeborg Morris Hansen. Jeg synes også, det er interessant, når du, Ida Damborg, siger, at vi i SF ikke er enige. Du repræsenterer et parti, hvor ministeren for Sundhed og Forskning er fra SF. Og jeg undrer mig sådan set lidt over, at når man i baggrundsnotatet siger, at der ikke er valide data for, hvor stort problem det er, så iværksætter man behandling. Jeg er glad for, at det ikke er sådan i sundhedssektoren, at man iværksætter behandling uden at kende problemets størrelse. Velvidende der isolerede enkeltundersøgelser, så kan man nok ikke brede dem ud over hele Danmark. Jeg frygter, at det næste så også bliver med diagnosegarantien. Man kender ikke helt problemets størrelse, men man iværksætter handlinger. Ministeren har jo sendt et brev den 8. marts til danske regioner, hvor man anmoder om redegørelse for, hvilke initiativer regionerne tager for at mindske antallet af udeblevelser, men man kender ikke problemets størrelse. Og så lægger man så også op til at indgå i pilotprojekter, og det er så det klogeste, man kan gøre her, da man ikke kan generalisere. Der er altså 2 måder at løse problemet på. Det ene det er at straffe med bøder, det andet er at give påmindelser. Og nu må vi så se, hvilken af metoderne, der virker bedst. Jeg synes, det har været vigtigt at få afdækket problemet, inden vi går i gang med løsningerne. Det kan være, at vi så kan få det langs ad vejen. Det andet, jeg gerne vil lige gøre opmærksom på, det er den problematik, som flere har været inde på. Det er aflysninger fra systemets side versus aflysninger fra brugerens side, borgerens side. Den problemstilling bliver der jo så heller ikke løst op i her. Men grundlæggende synes jeg, det er en rigtig god idé at arbejde på valide dataudsagn, og det er jo nemlig det, man gør i sundhedssektoren. Torben W. Schmidt. Ja, jeg har 2 bemærkninger. Den ene, den er seriøs, og den anden er måske ikke helt så seriøs. Den første er, at jeg er måske lidt betænkelig ved, at vi vælger rygambulatoriet i Middelfart, fordi der er flere, der har sagt, at det skal være en videnskabelig begrundet undersøgelse. Det skal være kontrolleret forsøg, tror jeg, var udtrykket Christian Grønbæk brugte. Hvis det er sådan, at de faktisk ikke helt præcist ved, hvor stort problemet er i øjeblikket på det tilbud, så er det jo svært at lave et kontrolleret forsøg, for så ved vi ikke, hvad udgangspunktet er. Man kunne måske ønske sig, at det sted, vi lavede det her forsøg, hvis man laver det, er et sted, hvor man har et fuldstændig klokkerent statistisk materiale, som siger, sådan er situationen i øjeblikket, og så kan man komme om et halvt år og sige, sådan er det forandret. Men hvis jeg har forstået informationerne rigtigt, så har de faktisk ikke noget særligt godt datagrundlag, og så ved vi virkelig ikke, hvad det egentlig er, der sker, selvom der sker en forandring, for vi ved ikke, hvad det var, det forandrede sig fra. Den lidt mindre seriøse er, at jeg kunne få lyst til at læse med formandens tilladelse et lille citat op fra den debat, der foregik for 8 år siden. Det var foråret 2004. Og der siger en af ordførerne, med hensyn til at tillade amterne at lave forsøg med opkrævning af gebyr ved udeblivelse for aftalt behandling, kan vi ikke tilslutte os den del af lovforslaget. Det er et bureaukratisk tiltag, hvor vi levende kan forestille os, hvor meget papirarbejde, der yderligere skal iværksættes for at sætte sådan tiltag i værk. Set i lyset af, at det offentlige også aflyser behandlinger, må man derfor stille spørgsmålet, vil patienterne så få godtgørelse? Nej, send en reminder i stedet for i form af et postkort, eller foretage en telefonopringning, når en behandling eller operationen nærmer sig. Det har man gjort andre steder om med stor succes. Desuden kan vi forestille os, at nogle amter vil benytte sig af ordningen, og andre ikke. Det er det, jeg har gjort opmærksom på i udvalgsbehandlingen. Altså at vi får en uens behandling i sundhedsvæsenet. Det er ikke just pynteligt for en regering i forhold til borgerne. Man kunne sige, ikke just pynteligt for en region i forhold til borgerne. Nu skal jeg nok slutte. Jeg vil gerne pointere her, at selvfølgelig skal en borger møde op til behandling, når man får et givet tidspunkt på et givet sted. Ingen tvivl om det. Men jeg synes, det her er bureaukratisk. Jeg havde aldrig drømt om, at en liberal regering kunne finde på sådan noget.
eksempel, kunne man jo sige, så en liberalt domineret region kunne finde på sådan noget. Og jeg skal straks afsløre, at det er Birthe Skaarup fra Dansk Folkeparti, som var den hovedkraften ved den lovbehandling i foråret 2004, som til det sidste forsøgte på at få undgå, at der kom noget som helst om gebyrer i almindelighed ind i lovgivningen. Og det var Dansk Folkeparti, støttet af SF, Enhedslisten og Kristendemokraterne, med Radikale Venstre, som undlod at stemme på det punkt, der forsøgte på at forhindre det her med, at man kunne pålægge gebyrer. Bare sådan lidt historisk vejledning. Så der er altså andre partier, der måske ikke altid følger trop med det, som deres ordfører på Christiansborg eller deres regeringsmedlemmer i et regeringssamarbejde går ind for. Poul Erik Svendsen. Jamen, der er jo mange ting at tage fat i. Jeg har mange notater her. I forhold til det, Bo sagde, så mener jeg, at man må have en beskrivelse af de ting, altså hvad er det offentliges forpligtelse, og hvad er borgerens forpligtelse i det her, ikke? Og der mener jeg slet ikke, at man kan drage de sammenligninger, som Torben Schmidt kommer med her sidst, citeret fra en anden. Altså, hvis der er en elev, der udebliver for undervisning, eller hvis jeg aflyser en time, det er to vidt forskellige ting. Og en elev, der pjekker, det skal altså have konsekvens, ikke? Men det er ikke det samme, det skal have den anden vej rundt. Og alle os, der er tilhængere af det her stærke, gode samfund, vi har med en stærk offentlig sektor, hvis vi er så bange for at stille krav og konsekvenser, jamen så skal den nok bryde sammen. Og så skal dem, liberalisterne, der ønsker privatiseringer og det hele på private hænder, så skal de nok komme til. Det er da helt indlysende, at det er uacceptabelt, at der er nogen, der bliver væk uden at melde afbud. Men selvfølgelig er der også nogle andre ting, der skal i orden, men det der kan vi da ikke acceptere. Hvis det så ikke den måde, vi vil ordne det på, det ikke dur, jamen så er det jo åndssvagt at gå i gang med det. Men det er jo netop her, hvor ting også bliver blandet sammen med nogen her i debatten her. Dette er ikke løsningen, det er i Middelfart. Det er et udviklingsprojekt. Så må vi så se, at det her er noget, der kan bruges, eller giver det anledning til for meget bøvl og bureaukrati, så den kamp ikke er værd at tage, så må vi tage den på nogle andre fronter. Går vi ud og spørger almindelige mennesker, og da vi havde vores borgertopmøder, jamen så er folk jo klar til, at der bliver sagt, at det er vigtigt, at man forholder den enkelte borger, at man har et ansvar i forhold til sin sundhed, ikke? At vi kan tør stille krav, og at der er pligter i forbindelse med, hvordan man kan bære sig i det offentlige samfund. Og så for mig er det altså også sådan, at når der er et regeringsgrundlag, og det er min regering, så føler jeg mig forpligtet til det. Så betyder det noget for mig. Ligesåvel som det også betyder meget for de borgerlige, da Løkke var ved regeringsmagten. Her kan jeg så konstatere, at her er noget, der skal komme igennem. Og hvis det nu var Lars Løkke Rasmussen, hvor han var sundhedsminister, om venstresiden af salen så her havde været parat til at gå ind i et forsøg for noget, han skulle igennem med, hvor jeg nu står her, og så er det dem fra vennerne fra min egen regering, der er så skeptiske, hvor det ovenikøbet er en minister fra deres parti, hvis ministerium ringer til danske regioner og beder danske regioner om at gå ombord i det her, fordi at hvis man ikke gør det, så bliver det trukket ned over hovedet for os som et lovkrav, og så får man lavet en aftale om, at det er formandskabet, Karl Holst som borgmester, eller regionsformand her, og Bent Hansen som regionsformand i Midt, der så får skruet den aftale sammen, at vi kører et forsøg, og så tager vi den derefter. Og så kan det da godt være, at alle jeres bange anelser, at de kommer til. Og så er det jo åndssvagt, så har I været bekymret 2 gange, der er ingen grund til. Det kunne også blive det 1 gang, ikke? Når undersøgelsen kommer, der så viser, om det her er en vej at gå, eller ej. Det står fint. Ja, jeg tror, det var de ting, jeg ville sige. Ja. Skal jeg ikke sige mere her? Skal jeg ikke få nogen op af stolen igen? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Iben markerede i går. Lige et øjeblik, Iben. Jeg skal lige styre på listen. Det var dig, Poul Erik Svendsen. Pia Topaz, Grønbæk, Ples. Har jeg overset nogen? Og så Iben. Har jeg overset dig i det? Hvad siger du? Okay. Var det sjovt? Hvad sagde hun? Nå, jeg beklager dybt, men du er på nu, og du kommer endda på før Iben.
Sådan. Så mig selv, sagde hun. Ja, godt. Pierre. Ja, tak. Jeg vil godt præcisere noget, fordi der blev sagt, at Sundhedsudvalget gik imod gebyrer. Man sidder både i Sundhedsudvalget her i regionen og også i Danske Regioners Sundhedsudvalg, og har derfor haft voldsomt meget diskussion omkring det her. Og jeg vil sige, det er jo rigtig komplekst, og jeg vedkender mig, at det er komplekst, og derfor er der så blevet diskuteret rigtig meget. Jeg er helt med på, at det er meget mandskabstungt at administrere den her ordning. Det tror jeg, det vil vise sig. Der kan være gode grunde til, at man udebliver, og det kræver sikkert en hel masse diskussion at finde ud af, om det er en god eller en dårlig grund. Der kan også være nogle borgere, der er psykisk svage, der er socialt svage, og hvordan får vi defineret det? Hvordan får vi skelnet mellem de svage og de ikke svage borgere? Og der kan være problemer med at registrere udeblivelserne. Vi får dem ind på sms, telefon og til breve, og måske på anden måde. Jeg tror virkelig, det kan vise sig, at det bliver meget administrativt tungt, det her foretagende. Så hvis det var alene det spørgsmål, om det var administrativt fornuftigt eller ej, jeg tror ikke, vi henter 500 kroner hjem. Jeg tror, det bliver dyrt. Så på den måde går jeg rigtig meget ind for det, der står i sagsfremstillingen, at vi i Sundhedsudvalget, både Danske Regioner og her, at vi har synes, at det var værd at påpege, hvor vanskeligt det kan blive. Når jeg alligevel ligesom laver overvejelserne og stemmer for det foreliggende, så skyldes det, at det kan godt være, at det er symbolpolitik, som nogen har sagt. Ja, men verden er altså også nogle gange således, at symbolerne også betyder noget, og symbolerne derfor også bliver til realpolitik. Det vil sige, at i modsat fald vi kunne sådan, gamble lidt og tænke, at det mener de nok ikke inde i regeringen, de vil nok ingenting gøre, hvis det er sådan, Danske Regioner protesterer. Der hører til dem, jeg tror, det er så meget symbol, at det vil blive gennemtrumfet. Og så synes jeg, at det her det er meget, meget mere fordelagtigt, at vi får nogle facts på bordet omkring, hvad vil det sige, hvor meget administration er der forbundet med det her, hvad er det for nogle borgere, hvad er det, der skal til, og vi får måske også købe en sidegevinst, der hedder, jamen, hvad skal vi gøre for at hjælpe borgerne? For at hjælpe borgerne med at melde afbud. Og vi får måske også en rigtig sidegevinst ved, at sygehusene også kan føle sig lidt ekstra presset. Hvad skal de gøre for at give besked til borgerne? Så jeg kunne godt forestille mig, at der kunne komme nogle sidegevinster ud af det. Og ligesom det er den samlede vurdering, der gør, at jeg kan gå ind for forslaget. Christian Grønbæk. Det, der får mig til at tage ordet igen, det var Ida Damborgs bemærkning om, at det her det var et forsøg på at drille SF's sundhedsminister, og også lidt Henrik Møllers bemærkning om, at regeringsgrundlaget det var en hensigtserklæring. Jeg vil godt prøve at tage fat i de første knap 50 år af SF's historie, blev vi ofte beskyldt for at ligge i hængekøjen. Så for en håndfuld år siden besluttede I, nu vil I regeringen. Det er fint nok. Og jeg må sige, at på landsplan har jeres parti fuldstændig levet op til de forventninger, man kunne have til et parti, der gerne vil være regering. Man tager ansvaret alvorligt, og det, man skriver ind i regeringsgrundlag, det forsøger man at gøre noget ved. Og jeg mener da nok dengang, at der var et af tingene, som ikke rigtig lykkedes, det der med betalingsringen. Det var ikke en succesoplevelse, for at sige det på den måde, hverken for SF eller for den sags skyld for regeringen som i helhed, at man på den ene side havde skrevet noget ind, som så ikke blev til noget. Men jeg skal ellers over for, at hængekøjen, den er lokalt implementeret igen, når I nu vælger den her billige løsning, der hedder. For det vi har gjort her, det har jo lige præcis været, at vi har gået ind og sagt, det står i regeringsgrundlaget, og det gør det blandt andet, fordi det er sådan en dæmon, som ligger herude i Folkehavet, som man gerne vil have gjort noget ved. Og køre, i stedet for bare at implementere den bredt, som jo det, som i og for sig kunne fortolkes ud af det, der står i regeringsgrundlaget, så får vi afmystificeret og få konkretiseret og få vurderet på det, sådan at vi på den ene side kan leve op til det, der står i regeringsgrundlaget, og på den anden side ikke ender med, forhåbentlig i hvert fald, at få en model for brugerbetaling på det her, eller for gebyr for udeblivelse, som er ren symbolpolitik. Men vi får den, hvis den har en effekt, og hvis den er fornuftig at administrere, og hvis den og så videre. Eller også får vi nogle andre modeller til det. Det er det, så, hvor I på landsplan dejligt er kommet ud af hængekøjen, så er I knæme godt nok vendt tilbage lokalt. Tak for det. Plæs, værsgo. Ja, vi har jo en tendens til i dette regionsråd og blandt politikere i hele taget at gå ud fra statistisk magtværk. Det er de udgangspositioner, vi har nogle tal, som er mere eller mindre rigtige. Sagen er jo det,
at årsagen til, at patienterne bliver væk, er mangfoldig. Det kan være, at de har så ondt, og det er specielt, når det er rygcentret, vi tager. De kan have så ondt i ryggen, så de ikke, den dag kan de altså ikke komme afsted, fordi det er forfærdeligt, og de kan ikke nå at sende en sms, de kan dårligt komme ind til computeren og centret, til telefonen og sende noget sådan. Så nogle mennesker, de vil jo blive væk. Det kan såmænd også være lige det modsatte, nemlig at det hele er gået over, og så finder de, at der er jo ikke rigtig grund til, at vi smutter ind og forstyrrer dem. Eller at man har glemt det. Men så er det som regel gået over, hvis man har glemt det. Der er også en tredje ting, som vi slet ikke har været inde på i dag. Det er transportforholdene. Vi har jo nogle transporter, som er enormt lange, og hvor folk sidder i timevis, og jeg kan godt se til rygcentret, at lidt af en alvorlig sag, de bliver opsamlet og derefter afleveret i rygcentret, og så har de altså ondt i ryggen, når de ankommer. Det her er selvfølgelig et spil for galleriet, jeg giver her, men det er ikke helt ved siden af, at det kan være det, der er årsagen. Derfor skal vi altså tage den statistik med et gran salt. Vi skal bruge det til det er, og vi skal registrere de ting, som er almindelige årsager til, at folk bliver væk, så vi ved, hvor vi kan skride ind og lave tingene anderledes. Velvidende, at det ikke er et statistisk værktøj. Det er simpelthen en undersøgelse, som gør, at vi er i stand til at kunne lave nogle forhold, der er bedre, og eventuelt etablere et gebyr, som har fornuft i forhold til patienterne. Og det er det hele det drejer sig om. Og alt det der med, hvad de gør inde på staten og Christiansborg og alle mulige andre steder, det er altså et spørgsmål om, at vi får etableret det bedst muligt. Og jeg synes, det er udmærket, vi har taget rygcentret. Det er 10%. Lad os bare tage det og bruge det. Tak for det. I Damborg. Jeg tror, vi skal stoppe diskussionen med, hvad der handler om Christiansborg og hvad der handler om regionsrådet. Af den simple grund, at jeg synes, jeg erindrer et regeringsparti, der før valget gik til valg på at nedlægge regionerne. Jeg mindes ikke at huske, at der var en masse regionsrådsmedlemmer fra selv samme parti, nemlig Danmarks Liberale Parti Venstre, som var helt enige i den diskussion, som den daværende statsminister Lars Løkke gik til valg på. Og sådan er der jo naturligvis mulighed for at tage selvstændig stilling. Og det er det, vi gør i SF. Christian Grønbæk kalder det hængekøjen. Jeg kalder det faktisk ansvarlighed. For hr. Christian Grønbæk, jeg må sige, at jeg har en stor respekt for din person. Jeg har en stor respekt for, at du faktisk som oftest bruger god faglige grundlag til at tage beslutninger. Men jeg må sige, den her gang er det vist ikke det, der præger billedet. Fordi Ingeborg Mouritzen har jo ret. Ingeborg Mouritzen har jo ret. Vi kender ikke omfanget. Vi ved ikke, hvor stort problemet er. Det er derfor sundhedsministeren skriver. Det vil være en rigtig god idé, at I fortæller, hvor langt de er i forhold til at forebygge udeblivelser. Ja. Men så kan jeg ikke forstå, at vi ikke synes noget af det, vi har forskning fra vores egen andedam, som vi ikke kan tage som grundlag for. Nemlig at påmindelser kort før den ambulante tid, det mere end halverer udeblivelserne. Fra 9,5 til 2,4%, det synes jeg immer væk er noget. Og jeg bliver nødt til at sige, det er da netop på det her gode faglige grundlag, at vi skal træffe beslutninger. Når formanden han så gerne vil give os alle sammen det indtryk af, at han er så frygtelig ked af gebyr, og han er på ingen måde, nærmest føler det næsten som trukket hen til at være nødt til at gøre dette, så synes jeg, det klinger en smule hult. I det jeg husker en debat på et landsdækkende tv-kanal, hvor formanden mente, at det var en god idé at opkræve gebyrer, også for brug af praktiserende læge. Så jeg synes, det klinger en kende hult,
når man står her og giver udtryk af, at det her det er den stakkels SF-minister, som i den grad presser armene om på. Nej, det her det minder mig lidt om, at vi kender ikke noget til det. Vi ved ikke, hvad det er, men vi er blevet lidt bange. Og så derfor tager vi beslutninger på et grundlag, som slet ikke er ordentligt. Som ingen ved faktisk, hvad omfanget er. Hvad kunne man gøre af andre tiltag? Fordi vi tror i virkeligheden ikke særlig meget på det her gebyr. Jeg har ikke hørt den eneste, der tror, at der vil komme penge i kassen ved at indføre gebyrer på 500 kroner. Jeg har hørt rigtig mange i debatten, der har fortalt om, at det her er administrativt noget bøvl. Der er en masse problemstillinger. Jeg har nævnt nogle af dem. Andre har nævnt andre af dem. Skal vi så betale retur og så videre? Jeg har ikke hørt en eneste, der synes, at det her er en glimrende idé. At det her er på et godt fagligt grundlag, at regionsrådet træffer en beslutning. Jeg har hørt det modsatte. Så jeg synes, i stedet for, at vi skulle bruge vores energi og vores kræfter på at systematisere det her med sms-afbud, systematisere det her med, at man får en påmindelse, og lave noget meget grundigt fagligt data på det, på et meget større population, end det man har haft mulighed for at gøre på pædiatrisk afdeling i Kolding. Det vil være den gode, den fornuftige, den fagligt velfunderede beslutning, som regionsrådet kunne træffe i dag. Listen vokser hele tiden, og en lille observation heroppe fra. Jeg synes ikke, det bliver sådan sagt så meget nyt, så måske kunne man få en afklaring i en afstemning. Men dem, der er på listen, de er, og I markerer bare, hvis det er nogen, der er på. Og det næste, det er dig, Iben Krohmann. Værsgo. Kære Poul Erik Svendsen, hvis vi alle sammen bare skulle lade regeringen detailstyre regionerne og blot agere dumme nikkedukker, så synes jeg, vi skulle gøre ligesom Venstre og Lars Løkke og foreslå at nedlægge os alle sammen. For hvorfor er vi her så overhovedet? Henrik Møller, værsgo. Jeg kan jo forstå, at mit ord om hensigtserklæring, altså regeringsprogram som hensigtserklæring, er faldet nogen for brystet. Så skal der beklage, at jeg har brugt det forkerte ord. Jeg sagde faktisk også både hensigtserklæring og programerklæring. Altså regeringsprogrammet er en erklæring imellem de partier, der har dannet regering, og det er noget, man så har forpligtet sig på i regeringen. Det er ikke nødvendigvis det samme som, at vi i regionen så skal følge det til punkt og prikke. Men okay, der har været en henvendelse fra en minister og sådan noget, som ønsker nogle ting. Ja, så kan man jo gå til det. Men det er stadigvæk regionen, der bestemmer, hvad det er, vi vil. Og jeg synes stadigvæk, der er så mange problemer med det her projekt, at jeg kan ikke stemme for det, som det ligger. Det er ikke det samme som, at jeg nødvendigvis svigter regeringen, eller svigter SF-minister i regeringen, eller noget som helst. Jeg synes bare, der er så mange argumenter, der taler imod det. Og det er så det, og der kan vi have nogle divergerende holdninger. Jeg skal så til sidst sige, at der kan være forskellige måder, man går til tingene på. Altså, der kan være forskellige partikulturer. Det kan godt være, at socialdemokrater har en måde at agere på i den sammenhæng. De radikale har en anden måde at agere på, og SF har en tredje måde at reagere på. Det er helt almindeligt kendt, at de tre partier har nogle forskellige kulturer og nogle forskellige måder at gå til tingene på. I SF har det altid været medlemsdemokratiet, der har talt rigtig meget. Forstået på den måde, at det er medlemmerne, der vælger en landsledelse, som fastlægger vores politik. Altså SF's politik er medlemsbestemt. I Christian Grønbæks parti, der fungerer det overhovedet ikke på den måde. Der er det kun de folkevalgte, der fastlægger politikken. Og hele partiet, det er sådan ligesom et rådgivende organ. Socialdemokrater har en tredje måde at gøre tingene på. Altså, sådan er det bare. Og det er ikke noget med at gå tilbage til en hængekøje. Nej, det er simpelthen noget med at forholde sig til sagen. Fordele og ulemper. Det er et spørgsmål om holdninger, og ikke nogen hængekøjer. Bo Liebergren, og så har jeg Poul Erik Svendsen, og så har jeg mig selv. Og så slutter jeg. Det er Ida Damborg, der får mig til at tage ordet. Der er forskel på at være uenig og så sige det er de andres skyld. Jeg må indrømme, jeg synes, det angreb, som du kommer med på regionsrådsformanden, det er helt i hegnet. Når du beskylder Carl Holst for at ville indføre brugerbetaling af bagvejen den her vej, så står det jo et skrigende forhold til alt, vi har hørt i den her sal. Det står jo også et skrigende forhold til, at den her mulighed for at indføre gebyr
har eksisteret siden 2003. Der har været en hel regionsrådsperiode, hvor vi heroverfra kunne have indført det, hvis det var det, vi gik ind for. Der var i øvrigt også en amtsrådsperiode, hvor der var et rent venstreflertal i Sønderjyllands amtsråd, hvis jeg ikke tager meget fejl, hvor Carl Holst skulle have gennemført det, hvis det var venstrepolitik, og det var noget, som han ønskede. Jeg synes, det er upassende, at du kommer med de beskyldninger og insinuationer, der ligger i det, og det synes jeg bund og grund, du burde sige undskyld for. Det behøver du ikke. Poul Erik Svendsen. Ja, jeg må også sige, jeg læste det der læserbrev, at nu ved vi, hvor vi har Carl Holst og Venstre henne, altså det faldt mig sådan set også på brystet. Det er overhovedet ingen steder hjemme i virkeligheden. Her står jeg skal forholde mig til en sag, som er skabt af SF's borgmester på sundhedsområdet, der gennem sit ministerium har bedt os i danske regioner om at sætte noget i værk, og så skulle det køres ud på den anden måde. Det har jo ingen sammenhæng mellem realiteterne og virkeligheden. Og så må jeg sige, at det der med at 500 kroner, hvornår lader man bilen bare stå hen over den strive der? Nu parkerer jeg her, sådan, det koster 50 kroner. Ikke? Altså 500 kroner, det gør lige en forskel, så man får den lige ind mellem striverne og på det rigtige sted. Og det er jo også det, der skal ses med den takst, man vil sætte for det gebyr for at udeblive. Altså om 500 kroner så ikke har en størrelse, hvor man så ikke har den der ligegyldige holdning, som man ligesom siger, nu har jeg betaler bare de 500 kroner, og så lader jeg være med at komme. Men alt sammen, det her er jo et forsøg. Den kommer igen, hvor vi skal vurdere det konkrete forsøg, om vi vil det, så kan vi tage diskussionen en gang til. Når forsøget så har været der, så kommer der en eller anden evaluering på det, og så vil man jo tage stilling til her, og på landsplan, er det noget, man vil med lovgivning eller på anden vis implementere over hele området. Og så mener jeg, der er jo altså, man skal ikke være nikkedukke, man skal tage sine diskussioner, man skal også intelligent overveje, hvor man tager sine diskussioner, ikke? Så man ikke render og leger nyttig idiot i sidste ende, for at Lars Løkke Rasmussen kommer til fadet igen. Og det hænger sammen lidt med, at man bakker sin regering op. Sådan som Venstre er utrolig gode til. Ingen slinger i valsen, når de har regeringsmagten. Og altså Jonathan Spang, som er min yndlings stand-up-komedien. Altså, jamen så se da hans show, hvor han fortæller om, den sjoveste plads i bilen, den slås man altid om. Det er ved siden af føreren. Så kan man sidde der hele tiden og skælde ud og sige, og drej og brems og hop og kør, ikke? Her er noget, der skal igennem. Der var så en mindelig løsning på det. Det er en forsøgsordning. Hvorfor så tage hele store diskussionen her og nu? Nu får vi et forsøg, der så vil vise, om det er smart eller ej. Så hører man på, altså kan man ikke skyde det ned i det ene sted, så kan man tage det andet sted, ikke? Duer det nu med middelfart, fordi og en masse grunde. Så er det altså sådan, at det også er i midt, at der køres forsøg, og de er selvfølgelig koordineret, sådan at man får et ordentligt kvalificeret, validt billede af, hvordan forholdene er. Og så kan det være, at det viser sig, at det her det er noget, man, og alle kan se det, det rører vi ikke ved, eller også så giver det anledning til lidt læring, og det er da ikke så tosset, hvis det så gjorde. Det er enten den ene eller den anden vej. Yes. Er det i orden, vi afslutter? Nogle enkelte bemærkninger. Man skal ikke og det er til Torben W. Schmidt også lidt til dig, Henrik Møller. Hvis jeg troede på, at det her ikke kom, vil jeg ikke gøre noget, så havde vi ikke gjort noget. Men i perioden fra mit første møde med sundhedsministeren i november sidste år, og til vi rykkede, der blev det værre og værre. Derfor så er det ikke et udtryk for, at man siger alt, hvad der står i regeringsgrundlaget er lov, men de vil gøre noget, og alternativet var, at vi ville få det påført over det hele. Derfor på den her måde. Så bliver det spurgt lidt til medlemsdemokrati, og hvem styrer hvad, og hvad ved jeg. Det kan man mene om, hvad man vil. Ganske kort. Jeg forholder mig kun til, hvad der står i regeringsgrundlaget. Jeg forholder mig ikke til, hvordan det står der. Jeg forholder mig ikke til, om det er drill eller ikke drill. Jeg forholder mig til, virkeligheden er, at med udgangspunkt i det, der står i regeringsgrundlaget, så er det noget, vi risikerer at få pådudt i en anden og mere negativ form, jævnfør det, som Pia Topaz også sagde. Hvem kan stemme for indstillingen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 120, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 1
34 stemmer for. Hvem stemmer imod? Det gør 1, 2, 3, 4, 5, 6. Socialistisk Balance og SF. Hvem er fraværende? Det er Carsten Appel. Hvem stemmer hverken for eller imod? Det er der ingen, der gør. Det passer. Super. Kan vi godt sige med god samvittighed, det var punkt 8? Det er godt. Punkt 9. Finansiering af rejsekortinstallationen på Vestbanen. Ja, den kan fandme også blive lang, den her. Jeg vil sige det sådan, at på Forhandlingsudvalgets møde tog Venstre, Konservative Folkeparti, Det Radikale Venstre og Dansk Folkeparti forbehold. Vi er derhen, at vi i dag stemmer for. Vi tror på, at det er uhensigtsmæssigt, at man har en udgift på så mange millioner på en strækning. På nogle af standsningsstederne er der ganske få og en høj udgift. Men vi anerkender også, at der er et flertal, der har ønsket, at vi havde Vestbanen. Og i det lys, så stemmer vi for, men vi holder os på næsen samtidig. Så vil vi gerne se en afstemning. På den måde tror jeg kan konstatere, at regionsrådet følger indstilling fra et flertal om, at vi indfører rejsekort. Er det rigtigt konkluderet? Tak. Så er vi nået til punkt 10. Det er kommunalbestyrelsesmøde. Det er derfor, der er nogen, der siver nu. Forslag til analyseprogram infrastruktur. Følger vi indstillingen? Det gør vi. Det gør vi. Punkt 11. Høringssvar til FVU-planer. Følger vi indstillingen? Det gør vi. Punkt 12. Det er søgetal til de gymnasiale uddannelser. Kan vi følge indstillingen? Kan vi. Punkt 13. Det er revision af Region Syddanmarks strategi for indsatsen over for jordforurening. Det er behandling af høringssvar. Kan vi godkende? Markeret udvalgsformanden? Ja. Værsgo. Jeg giver over til udvalgsformanden. Bent Beckmann. Tak. På vores oktobermøde i 2011 vedtog vi at sende et forslag til revision af regionens strategi for indsatsen over for jordforurening i høring. Vi skal nu tage endelig stilling til forslaget, der har været i høring hos regionens kommuner, hos Naturstyrelsen, Embedslægeinstitutionen, vandværksforeninger. Forslaget har desuden været fremlagt offentligt på regionens internetsider. I høringsperioden er der kommet svar fra 8 kommuner. 4 af svarene indeholder tilsammen 11 konkrete synspunkter til strategirevisionen. På baggrund af svarene foreslås 2 præciseringer i strategiplanen. Vi foreslår dog ingen grundlæggende ændringer af de principper, den er vedtaget på, og de overordnede mål for regionens arbejde med jordforurening. Det handler fortsat om at sikre ren grundvand til fremtidens drikkevand, og om at beskytte borgernes sundhed. Men det handler også om at sikre dialog med vores interessenter, sikre effektiv og udvikling i opgaveløsning, og at sikre, at borgerne oplever en åbenhed og tilgængelighed, når de søger oplysninger om jordforurening. Med strategirevisionen sætter vi fra Regionsrådet endnu mere fokus på grundvandsbeskyttelsen. Vi fremlægger klare principper for prioritering af indsatsen og en konkret rækkefølge for den grundvandsrettede indsats, så det er tydeligt for vores omverden, både hvad vi prioriterer højt og hvad vi prioriterer mindre højt. Tak for det. Således ansporet følger vi så indstillingen. Henrik Møller. Jeg vil sige til det her punkt, og så også det næste punkt, så tager jeg ikke ordet under det næste punkt, at jeg synes, det er utroligt glædeligt, at vi i Miljøudvalget faktisk er enige hele bordet rundt omkring både de her prioriteringer og hele den måde, vi håndterer de her forureninger og forundersøgelser på samlet set. Så det synes jeg er glædeligt og godt for os alle sammen. Tak for det. Vi følger indstillingen. Det gør vi. Så er vi nået til punkt 14. Nye forureningsundersøgelser og oprensninger i 12. Behandling af høringssvar. Bent Beckmann også. Vi skal under dette punkt tage endelig stilling til det årlige forslag til, hvor regionen skal starte nye forureningsundersøgelser
og nye oprensninger. Mange af vores aktiviteter på jordforureningsområdet er allerede fastlagt, og derfor er der kun en meget lille del af driftsbudgettet, cirka 4 millioner kroner, der kan bruges til at starte nye forureningsundersøgelser og oprensninger for. Forslaget har også her været i høring hos de berørte grundejere, regionens kommuner, Naturstyrelsen, Embedslægeinstitutionen og vandværksforeningerne. Det har desuden været annonceret i ugeaviserne og fremlagt offentligt på regionens internetsider. I høringsperioden er der kommet svar fra 5 kommuner, fra 1 vandværk og 1 grundejer. Svaret fra grundejerne er medunderskrevet af ca. 75 borgere, der repræsenterer ca. 65 husstande i vandværkets forsyningsområde. De indkommende svar indeholder 3 synspunkter, som er gengivet i vedlagte notat. Her kan I også finde administrationens forslag til besvarelse og behandling af synspunkterne. Administrationen har været i dialog med både grundejer og vandværk i forbindelse med de fremsendte høringssvar og regionens sagsbehandling. På denne baggrund mener vi ikke, at der bør ændres eller laves tilføjelser i forslag til nye forureningsundersøgelser og oprensninger i 2012, og jeg kan derfor på vegne af udvalget anbefale, at planen for nye forureningsundersøgelser og oprensninger vedtages. Tak. Har jeg også set nogen, eller følger vi indstillingen? Tak til Ben Beckmann. Vi følger indstillingen. Og går så til punkt 15, studiebesøg i Helsinki. Kan vi godkende forslag til studiebesøg? Det kan vi. Punkt 16, evaluering af fotoudstillingen 100 steder at huske i 2011. Jeg giver ord til Lasse Kryl, som var ham, der kom med forslaget. Værsgo, Lasse Kryl. Jamen, tak for det. I dag der er det lige knap et år siden, at vi havde en lang debat i regionsrådet om, hvorvidt vi skulle støtte det her projekt. Og det er vel sjældent set, at 100.000 kroner til et kulturprojekt, det kan give så meget debat i et regionsråd. Men det gjorde det altså, og der var rigtig mange ord hen over gulvet her i forhold til de forskellige partier. Jeg synes bare, det er værd at bide mærke i, at det her det faktisk var en kæmpe succes. Det er faktisk et af de få steder, hvor den regionale kulturpolitik faktisk har rykket noget. Hvis vi ikke havde givet de 100.000 kroner for et år siden, så var det her projekt aldrig blevet til noget. Der er knap 50.000, der har set det. Faktisk vurderer man, at mindst 50.000 har set det, undskyld. Så det har været en kæmpe succes, og det er et eksempel på, at hvis vi går ind i nogle meget konkrete projekter, der viser noget ude lokalt, så kan det også godt have en effekt. Så det er egentlig bare det, jeg vil sige. Yes, flot. Jens Møller, værsgo. Der mindede Henrik Møller mig om, at man skulle ikke drille hinanden, men det vil jeg heller ikke gøre. Men jeg vil bare minde SF på, at det var godt, vi fandt de 100.000 til det lille projekt her, for det har skabt vækst i højere områder, for der har været mange mennesker der. Og det er et grænseoverskridende samarbejde mellem de danske og tyske, og der ligger så tæt på grænsen, og så er det ovenikøbet en masse busser og skoleelever, der har fået bustransporten betalt, og det er ikke nemt i dag. Men for de, der ikke skulle have nået at se den nede i højere udstilling, så kan man tage til Kolding i efteråret her, hvor det er et samarbejde med Design City, Kolding og Trapholt Museet. Der udstilles den igen, men en stor succes nede i højere. Det tror jeg, at vi alle sammen glæder os over. Henrik Møller, værsgo. Tak for oplysningen, Jens. Det kan godt være, at jeg skal til Kolding, fordi jeg nåede faktisk ikke at komme ned og se det her ude i marsken derude. Det er en skam. Jeg har også kun hørt ros om det her projekt fra alle mulige sider, også fra miljøvennerne dernede, som jeg jo kender meget. Men ellers så vil jeg sige for historiens, den korrekte historieskrivende skyld, at det var sådan set ikke selve projektet, SF var så meget imod. Det var mere fordi, at projektansøgningen ikke var kommet inden for tidsfristen for de her ansøgninger til den bestemte runde. Det var på den baggrund, at vi mente, at det var forkert. Og andet er det ikke det. Ej, skal vi ikke lade den være der? Punkt 16, ikke? Jo, så er det punkt 17. Forslag til udviklingsstrategi 2013 for socialområdet. Og vi har jo været lidt inde på den i dag. Jeg tillader mig med det i mente, at vi netop har haft god tid til den ved temadrøftelsen, og spørge, om vi kan godkende udviklingsstrategien for socialområdet.
Det kan vi. Så er vi kommet til punkt 18, som jo er trukket. Er det ikke det, vi blev enige om? Den er trukket. Så er vi kommet til punkt 19, trinvold efter reguleringsoversigt. Vi følger indstillingen. Så er vi kommet til punkt 20, justering i regel sæt tæt om økonomiske ydelser. Vi følger forslaget om ændringer. Så er vi kommet til punkt 21, udpegning til et psykiatrisk dialogforum. Det er et medlem af psykiatrisk dialogforum, der handler om orlov af helbredsmæssige årsager, og vi skal så udpege et nyt medlem i orlovsperioden, og der ligger en indstilling om at udpege Herluf Dalhoff til at varetage erhvervet i fraværsperioden. Det gør vi. Brud på ligestillingsloven og andet. Det gør ikke noget. Nej, det gør ikke noget. Super. I den her sag. Ja. Så er vi kommet til punkt 22. Godkendelse af mødekalender. Gør vi det? Så er vi ved vejs ende. Det er der ikke. Nej. Andet. Nogen, der vil sige noget? Kan jeg hæve mødet? Mødet er hævet. Hovedpunktet og hoveddebatten på regionsrådsmødet i dag, det var gebyr ved udeblivelser. Gebyr for bare at udeblive fra en ambulant behandling. Man kan tale for og imod, men jeg tror, det er vigtigt, at vi får afklaret, er der fordele og ulemper. Og jeg tror faktisk, de fleste danskere har det sådan, at et tilbud, der koster penge, og dermed er noget, der koster skattekroner, det er ikke et tilbud, man bare skal blive væk fra. Og derfor skal vi sørge for at have et system, hvor folk de møder op og ikke bliver væk. Det skal vi prøve med booking og med sms, og nu prøver vi det også at lave et forsøg med gebyr. Ellers så havde vi et godt møde.